Hola alle sammen. Tak for den helt vildt gode feedback på LOC-interviewet. Det har været fantastisk at se alle de dejlige beskeder, og det har været meget grænseoverskridende for mig faktisk at fortælle lidt om, hvordan jeg har haft det i en periode, fordi jeg altid har holdt det meget inde. Det er ikke altid alt, alle skal vide, selvom man er en meget offentlig person og meget på sociale medier, så er der stadig en masse ting. Som hvis man lægger mærke til det i mange år, ser man ikke så meget om min familie og min kæreste og alle mulige andre ting. Men så ser man alle mulige om mig og alt muligt andet. Så der er stadig en masse ting, jeg gemmer. Så det var bare ret fedt at komme lidt ud med nogle ting. Fordi jeg har taget rigtig godt imod dig, og masser af mennesker, der har skrevet. Og jeg skal nok svare alle jer, der har skrevet, at I har samme problem med svimmelhed, som jeg har haft. Det vil jeg gerne fortælle jer om, hvordan jeg gjorde, og hvad jeg har gjort for at komme ud af det. Så når jeg kommer hjem fra Spanien, så skal I nok få nogle svar på Instagram, som er der, de fleste mennesker skriver for tiden. Jeg befinder mig lige nu i Spanien, i Cádiz, et virkelig smukt sted, hvor jeg har taget en dag ud af min ferie for at skaffe det her meget eksklusive interview med en person, som jeg aldrig nogensinde har regnet med, at jeg skulle lave et interview med. Det er sæson 5, afsnit 4 af Rejsen med Luna Christoffi. Og for mig, og for alle, tror jeg, er en af de mest respekterede sportsjournalister, verden har set. Den mest karismatiske og energifyldte chica. Det er hende, som alle fodboldfansene intet har imod. Hvilket er meget interessant, fordi fodbold er meget med følelser. Og kvinden, som verdensstjernerne kender på fornavn. Så velkommen til. Tak. Eller, ja, velkommen mig, til dig, vil jeg næsten faktisk sige, Daniel. Ja. Det er jo noget med, der går jo lidt rygter om, at jeg er den første journalist, der er blevet inviteret hjem hos Luna. Ja, i hvert fald, med mindre jeg har selvfølgelig venner, der er journalister, ja. Men sådan mere på et professionelt plan. Ja, der er du den første. Og det er ikke fordi, at jeg ikke er blevet spurgt, om det kunne lade sig gøre. Men, okay, altså, det siger jeg faktisk mig, meget om dig. Det siger rigtig det meget om føler dig. Jeg mig så meget beæret. inden vi skulle herover i bilen, så skrev jeg lige til en masse venner. Og sagde, når jeg tager og interviewer Luna, alle sammen er fodboldglade, så siger de sådan, åh, hun er den sejeste, man, oh, hvor Luna nummer et, og sådan, spørg om dit, spørg om dat, spørg om det, du, og jeg var bare sådan lidt, det er ret vildt, fordi når man er journalist, så deler man meget vandene. Enten kan folk lide en, eller kan de ikke lide en, men det virker som om, at du har sådan en vibe og aura omkring dig, til sådan lidt, det er næsten kun, altså jeg vil sige sådan noget, måske 95% af alle, man kender, er jo positivitetens vej, din vej. Hvad tror du, altså, at den succes for den opskrift for den succes, du har kommet til med dit erhverv? Jeg tror også, jeg har fjender. Det er slet det er jeg ikke sikker på. Ja, men jeg er rigtig god. Fortæller jeg dig bare. Ja, hvad din er. Det jeg kender alligevel mange mennesker. Ja, det gør jeg. Har aldrig hørt en person ikke sige noget positivt om dig. Jeg er i hvert fald rigtig god til selv at lukke af for det. Jeg er heller ikke så meget på sociale medier, jeg er kun på Nej, Twitter. På og Twitter, der er folk, ja. Der er folk meget, der er en meget fin tone i mit univers i hvert fald. Mm. Hvorfor? Jeg tror, det har meget at gøre med timing. Det har livet jo altid. Og jeg kom ind i fodboldverdenen på det helt rigtige tidspunkt. Og var i kraft af en chef, der virkelig var progressiv og stort tænkende, så blev jeg også plantet i det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og sådan lidt pioneragtigt. Mm. Og det var, at jeg kom ind og lavede Champions League. Vi var nogle af de første, der lavede live på den måde, som vi hvis ikke vi var de allerførste. Altså det der med at have en reporter på sidelinjen. Mm. Og så efter kampen sendte man den samme reporter ind bagved for at interviewe spillerne. Det var, da jeg startede med det i 98, var der ikke ret mange, der gjorde det. I 98 var meget godt over for VM også, var? Ja. Ja, det var så efter. Ja. Jeg startede på TV3, da TV3 fik fodboldrettigheden. Det gjorde de i oktober 98, ikke? Og kan du huske den tid, altså var det ikke meget grænseoverskridende? Jeg kan huske, da jeg skulle lave mit første interview, havde fået et blåt øje, blev nødt til at tage solbriller på, skulle faktisk interviewe. Forestil dig, at mit første interview nogensinde er med min idol inden for musik. Ja. Nogle gange så starter man altså lige med at interviewe 3. division og anden, og så, du, jeg startede med mit idol, første interview, blåt øje fra fodboldkamp, hvor jeg blev trådt i øjet. Solbriller på, han har selvfølgelig også solbriller på, fordi han er jo rapper. Ja, ja, så det har man jo. Fra New York. Og så og der kan jeg huske, jeg var nærmest ved at besvime, så nervøs jeg var. og nu er jeg jo kommet til sådan et punkt, hvor jeg, det er nærmest, hvem end jeg kunne møde i dag, ville jeg faktisk ikke være starstruck. Men jeg var lidt med dig. Det var da vi mødtes til julefrokost, men det tager vi på et andet tidspunkt. Men mit spørgsmål ligger mere på, hvordan det var for dig. Ja, jeg fik faktisk en... For du er autodidakt, jo. Ja, det kan man godt sige. Altså, ja, både og. Jeg er ikke gået på journalisterskolen. Det var det eneste, man kunne dengang.
da jeg gerne ville være journalist. Den lå i Aarhus, og jeg boede i København. Og kunne slet ikke forestille mig at skulle tilbage. Jeg kommer godt nok fra Jylland, men på det tidspunkt, jeg tænkte meget over det lige nu her, hvor regeringen de flytter alle de der uddannelser ud. Ikke? Og jeg tænkte, gud, det var da godt, det ikke var i min tid. Ja. Fordi jeg havde boet i udlandet i 2 år, i store byer, og kom tilbage til Danmark. Og så er det altså, selv København var lille. Ikke også? Så derfor fik jeg aldrig søgt ind på journalisthøjskolen. Og så blev jeg alligevel sådan pudset med, at du skal have en uddannelse, tænkte jeg, så må jeg jo finde på noget i København. Og så begyndte jeg at læse sprog. Så jeg har en sproglig uddannelse. Men, og samtidig arbejdede jeg så på DBU, og jeg arbejdede i informationsafdelingen, så det var jo journalistisk. Og så blev jeg ringet op af DR, Claus Borg, legendariske Claus Borg, om jeg havde lyst til at lave DR. Eller lave fodbold, eller lave sport over på DR. Og det helt klart handlede om, det var, at jeg havde været i fodboldverdenen i DBU så mange år. Så jeg havde en tyk, og selv spillet med, jeg havde også en tyk telefonbog med rigtig mange numre. Og de skulle til at lave et nyt fodboldprogram på DR. Dengang kørte man telefonbog, ja, fysisk. Ja, kørte man telefonbog, jeg har den stadigvæk. Ej, og det er de samme numre, de har ikke skiftet endnu? Nej, det ved jeg så ikke. Der er mange andre, man ikke har ringet okay. Men i hvert fald, så kom jeg så ind i DR, og der blev jeg jo så uddannet med kurser, både på Journalisthøjskolen, men også internt i DR. Jeg havde nogle store lærermester, blandt andet Stien Bostrup, som var nyhedsoplæser på TV-avisen. Okay. Ja, kæmpe inspiration. En, der hed Torben Kitaj. Alle forskellige store journalister. Lasse Jensen havde jeg kursus hos i 2 eller 3 uger. Okay. Så på den måde kan man sige autodidakt, ja, men med journalistiske men med vejledning. Men også vejledning og nogle kurser. Det er sjovt, det du siger med kurser, fordi at jeg har tænkt godt over nogle gange at skulle tage sådan noget som kurser, men jeg har virkelig ikke haft nogen, og de kurser, jeg har haft, har været menneskelige kurser. Ja. Man har lært af kæresten, eller lært af venner, som ligesom siger, hey, du er meget god i interviews og sådan noget, men når du er ude for kamera, skal du være lidt bedre. Og det er sjovt, fordi så kommer man ind i sådan et mode, jo. Et mode, ja, det kan man godt. Ej, men det jeg lærte, en ting, jeg var rigtig dårlig til, da jeg begyndte at lave tv, det var til at speake et indslag, altså lægge stemme til. Og jeg kom jo fra universitet, eller fra handelshøjskolen, men det var jo også en universitetsuddannelse. Og jeg kan huske, at da jeg så endelig fik en stemme, en talepædagog koblet på, så sagde hun til mig, Lene hed hun, så sagde hun til mig, ved du hvad, siger hun, så nu går vi helt tilbage. Kan du huske dengang i skolen, hvor du skulle lave kryds og bolle og trekant? Ja, det gør jeg selvfølgelig godt, ikke? Altså, det er jo, jeg bor i Spanien, ikke? Hvor du har et substantiv, et verbum, og så har du en genstandsled. Ikke? Så siger hun, sådan starter vi, for du skriver alt for lange sætninger. Der er ingen punktum, og det er derfor, du ikke kan speak det. Så du kvæler dig selv, og du kan slet ikke slappe af i din mave. Nej. Så der fik jeg nogle teknikker, og det var så rigtig godt. Det er jo noget af det, jeg havde allermest. Og selv med dem tog det mig lang tid at lære at speake et indslag. Hvis du går i DR's arkiv, de lød mig simpelthen speake ting, og det blev sendt i fjernsynet. Ja, men nu er der også noget, nu er der en skærm foran dig, hvor du bare skal læse op, hvad der står jo. Hvad er det prompt til, og alt det der. Sådan er det jo ikke, når man når du står der, når man skal være klar på et stadion. Det var faktisk noget, vi gjorde. Det var faktisk noget, mig og Flam gjorde i Sat af. Der gjorde vi meget grin med det. Ja. Fordi vi var simpelthen så dårlige til det. Især mig. Jeg var faktisk mest dårlig, og det er sjovt, fordi jeg er jo den, der har lavet mest journalistik af mig og ham. Men når det kom til at snakke til kamera og snakke noget, så alle vores introer var faktisk, hvor vi lavede lidt sjov og grin med det. Fordi at vi også synes, at når man stod foran kamera og skulle gøre det der, så var man ikke sig selv. Nej. Men når man sad, ligesom vi gør nu her og snakker, så er man sig selv. Så er man sig selv, ja. Og den der ting med ikke at være sig selv i et interview, det er noget, folk hurtigt kan se, synes jeg. Og det er noget af det, jeg beundrer allermest ved dig, at det virker som om, og det tænker jeg nok også, at den samme ligesom person, man har her, som man har på, når du holder mikrofonen, når du er her, det er den samme. Mm. Og det kan folk virkelig godt mærke at se, og derfor føler de den samme autenticitet og ægthed omkring dig. Og det er det, der gør dig så god, tror jeg, med at du holder dig selv, altså. Jeg har i hvert fald altid givet meget af mig selv. Ja. Så det der med, at man lærer nogle teknikker, det kan være nødvendigt for at blive dygtigere. Ikke? Og det er også noget med at lære. Jeg snakker meget hurtigt, og også i forhold til, at jeg er sønderjyd, så går det meget, meget stærkt. Det bliver jeg tit kritiseret for. Det er noget af det, jeg får rigtig meget skæld ud for. Jeg taler for hurtigt. Og det, der lærte jeg også, du ved, noget med mere at pausere lidt og stoppe. Husk nu at lytte, fordi et godt interview bliver heller ikke godt, men hvis ikke har du ikke lytter. Også prøvet det her nogle gange med, at der er en masse mennesker, der prøver at sætte dig ind i en boks i forhold til det, du er blevet populær på, at de skal lære dig, hvordan du skal interviewe, men det, du er blevet populær på, er at være dig. Men jeg fik jo også at vide, at da jeg lavede min podcast, at
Nå, men den skal være meget kortere, ja. Og den skal ikke, du skal ikke snakke så meget i podcasten. Nej, det skal være den person, du interviewer og opler. Men, ja. Men jeg har jo altid gjort det, ja. Og du har altid fungeret, ja. Så hvorfor skulle jeg lave om på det? Har du prøvet det nogle gange med, ja, at der er nogen, der prøver at ja. Dreje og... Ikke på DR, fordi ja. de var så store, dem der trænede mig på DR. Mm-hmm. Altså, det var ikke en træning, det var simpelthen inspiration. Ikke? Ja, ja, ja. Og det, jeg sad også bare med åben mund og polyp, og det var folk, jeg havde set på fjernsynet fra, jeg var helt lille i ja. Monopol-TV'ets tid. Lige pludselig så blev jeg trænet af dem. Ikke? Mm-hmm. Og det var sådan noget med at foregive en live, blandt andet kan jeg huske, så skulle jeg interviewe live, som om det var en live-situation omkring kongehuset og sådan noget, lave debatter og sådan noget. Det var virkelig skægt. Og der fandt jeg ud af, det jeg fandt ud af, det var, det kunne jeg godt. Mm-hmm. Altså nogle gange, så ved du ikke, hvor god du er til noget, for at du bliver sendt ud. Så har du ligesom hopper ud i det. Ja, ja. Men jeg kan sagtens følge dig det der med, det er også diskussioner, jeg har haft i tidernes løb. Det, det må ikke være så langt, og man må ikke snakke så meget, og der er jeg meget mere inspireret af det synlige. Du skal have her må man gerne snakke. Kort spørgsmål. Ja, ja. Du må ikke lave spørgsmål for langt. Ej. Men det de ikke ved, dem der siger det, det er, at jo mere du giver dig selv i et interview og i et spørgsmål, jo mere får du igen. Men Daniel, det kommer an på, hvornår og hvordan. Ja. Fordi når jeg står for eksempel med en fodboldspiller eller en Formel 1-kører, lige efter en sportsbegivenhed er overstået, eller lige efter de har måttet udgå for eksempel, eller hvad det nu måtte være, ikke? Så skal det være korte, meget konkrete spørgsmål. Fordi der skal du simpelthen appellere til den der adrenalin, der kører i deres krop. Og der er du fuldstændig uinteressant. Ja, ja, ja. Og det er derfor, at jeg nogle gange kan jeg godt blive lidt vred, når vi får skudt i skoene som sportsjournalister, at vi stiller banale spørgsmål. Ja. Det er simpelthen nødvendigt, hvis du skal have en umiddelbar reaktion. Hvis du begynder at stille kloge spørgsmål, så får du, så dræber du det hele i spørgsmålet. Det er sjovt. Jeg var ude og holde foredrag for DR og TV2. Mm. Det var efter, vi vandt TV-prisen for sat af. Mm. Så blev vi booket til, at hvordan laver I jeres journalistik? Mm. Det var ret interessant at skulle gå ud og lære folk, som har 6-7 år i uddannelse inden for det. Og der møder man jo halvdelen, som vil lytte, og halvdelen, som bare kigger på mig frem og siger, hvad rager det egentlig også, at I er her? Ja. Og så er der faktisk en, der stiller mig et spørgsmål, sådan efter vi har lavet vores foredrag, som indeholder en masse humor selvfølgelig. Mm-hmm. Og så siger han så, men det er jo nemt nok for jer at lave de interviews, I har. I har så lang tid, og pludselig stiller ikke kritiske spørgsmål. Det siger han så til mig. Nej, det er jo så ikke rigtigt. Foran alle. Ja. Så siger jeg så, det er slet ikke rigtigt. Er det nu, vi skal sætte dem på plads? Ja. Så siger jeg, okay, fint nok. Det gør vi. Så siger jeg, okay. Så nævnte jeg tre forskellige episoder i sat af, hvor vi er meget kritiske. Mm-hmm. Og så nævner vi, at vi har lavet et interview med Bøjelsen lige efter, de har vundet mesterskabet med FCK, hvor vi faktisk står på sidelinjen og interviewer ham direkte. Mm-hmm. Hvor vi stadig får de samme svar, den samme energi, samme vibe, som vi får. Og det han mente var bare, det, og det giver jeg ham også ret i, og det er det, du lige har sagt, det her med at lave et interview. Lige nu er her og med en mikrofon, og det skal gå hurtigt, og det er lige sådan her. Og det er ikke den her setting, som vi har nu. Mm. Der vil jeg give ham ret i, at det er svært at få noget godt. Mm. Og derfor nogle gange, så kan det være, som du siger, med at nogle gange skal I stille de her slags spørgsmål. Det vil jeg give ham ret i. Men jeg gav ham stadig eksempler på, hvordan jeg stadig kunne gøre dit og dat og alle de her forskellige ting. Og det var der, hvor de andre tabte kæben og sagde, okay, han har faktisk fakta på, at det han lige sagde, det kunne du ikke gøre, det kunne jeg faktisk godt gøre. Ja. Og det tror jeg, at mange handler om den menneskelighed og det, du har oplevet gennem dit liv. De mennesker, du har hængt ud med, de miljøer, du har været i, de ting, du har set og oplevet, som du kan give videre i din personlighed, give videre i dit interview. Fordi hvis du er firkant, du er social akavet og er sådan helt, du ved, som vi siger på serbisk, strunjen. Du ved ikke, det er sådan et ord, vi bruger rigtig meget. Det er ligesom, du blev ramt af et lyn. Ligesom, du blev ramt af et lyn, ligesom sådan der, ikke? Så det er jo klart, så du ikke lavet til det slags arbejde. Nej, så er det ikke det, du skal. Ja. Men det er jeg helt enig med dig i. Altså, jeg tænker også nogle gange, så forveksler man lidt, hvad er kritisk journalistik med, at det skal være aggressivt. Det har jeg aldrig forstået. Nej. Jeg hader aggressive interviewer. Ja. Fordi man kan sagtens tale pænt og være kritisk samtidig. Tak. Kan man sagtens. Tak. Men det handler om, at man skal jo lytte, fordi hvis du, der er simpelthen for mange, der sidder og har sådan et forudindtaget billede af, hvordan et kritisk interview det skal foregå. Mm-hmm. Ja. Og de ved allerede, hvad det næste spørgsmål er. Lige meget, hvad han svarer, så er deres næste spørgsmål det her. Lige præcis. Og det kan jo en fodboldspiller, hvis vi tager en fodboldspiller, kan jo godt mærke, at lytter du egentlig overhovedet til, hvad det er, jeg siger til dig lige nu? Ja, lige præcis. Eller vil du bare stille dit næste spørgsmål? Ja. Skal vi køre din agenda, eller er det mig, der bliver interviewet, der er interessant? Ja, præcis. Det er præcis. Og problemet er jo, når intervieweren føler sig mere interessant end interviewofferet, så har man et problem. Og det har jeg haft nogle gange,
det problem, det er, når man har lidt narcissistiske træk, du ved, ikke? Har du det, Daniel? Ja, en lille smule. Så kan det godt være, men det er jo derfor, det er rart, at vi har fundet en ny interviewplatform, hvor at, vi klipper meget ud, og så tager vi de bedste ting med. Så jeg plejer jo at sige, at Sat af var jo lavet på den måde, med 50% af det var rigtig dårligt, 25% af det var godt, og de sidste 25% var altså toppen af poppen. Mega godt. Ja, jeg har set dem. Ja, set men du har ikke set rockklip nu. Nej, nu arbejder vi jo samme sted, ikke? Præcis, så det kan være, det ikke kan finde dem. Vi nåede ikke rigtig sådan ordentligt at snakke om sådan den her med opskriften for succesen, tror jeg. Nej, men jeg tror ikke, der er nogen opskrift. Der er nogen, men hvad er din? Der er nogle ting, der er nogle meget grundlæggende ting. Man skal være ærlig. Mm-hmm. Det ved jeg også, en af dit mandtræer. Bare lige en flue her. Ja, det, vi sidder jo under mit fine oliventræ, så sker der sådan noget. Nej, man skal være ærlig. Man skal holde aftaler. Man skal altid holde ord. Og så skal man opføre sig ordentligt. Ja, det er sådan nogle helt basale ting. Mm-hmm. Men det betyder i hvert fald, at man altid kan komme igen. Mm-hmm. Ikke også? Og så skal man være nærværende. Og det er det, du taler meget om. Ikke? Det der med, at den, der står over for dig, kan mærke, at du er der, fordi du virkelig er interesseret. Det er ikke bare et arbejde, du kommer og udfører. Ja, jeg har faktisk et rigtig godt eksempel, som jeg har oplevet her de senere år. Specielt de sidste år er det virkelig sådan kommet i fuld flor. Og det med Lewis Hamilton i Formel 1, som jeg har fået et, altså han er 7 dobbelt verdensmester i Formel 1. Ikke? Jeg har måske godt set det klip, hvor du måske er den bedste nogensinde. Ja. Og ham har jeg fået et meget, meget tæt forhold til. Så tæt, at han rent faktisk bekymrer sig for mig, da jeg var syg i efteråret. Præcis. Og han kommer altid hen, og vi har en privat snak, og han er meget generøs. Men der er ingen tvivl om, det forhold er blevet bygget op af, at han synes, han er blevet behandlet ordentligt. Han har følt nærværet i interviewsituationen, og så selvfølgelig det der med, at man også bare er der igen og igen og præcis, igen og igen. Ikke? Præcis. Så jeg tror, der er mange komponenter. Den gensidige respekt. Ja, lige præcis. Og, det er ikke noget med samtaler gode. Glem interviews, men ja, samtaler i det virkelige samtale, liv. Lige præcis. Og selvfølgelig har der været mange rosende interviews med ham. Altså, det vil der jo uvilkårligt. Det er godt nok svært at lave et kritisk interview med en, der bare rydder bordet og vinder alt, ikke også? Altså, selvfølgelig. Men de har også været der indimellem, og Louis skal sagtens tåle et kritisk spørgsmål. Han kan også være kort for hovedet, det er også fair nok. Mm. Han kommer lige fra at have kørt 53 km i timen i 2 timer, ikke? Ja. Han kan sagtens tage det hele, men selvfølgelig har mange af interviewsene været rosende og positiv, fordi han er en verdensmester. Men det synes jeg også, at man skal give kredit for, fordi det giver ikke bare sig selv at lave et positivt interview. Det jeg egentlig hører dig sige, faktisk, det er jo ret meget en basalt menneskelig ting, som er, og man skal lære fra sine forældre. Mm. Ja, det er det. Simpelthen. Det er også derfor, jeg har det. Sorry, du sagde, at vi har arbejdet meget det samme sted. Der er nogle kritiske journalister, som jeg vil ikke kunne være sådan, som de er, uden at nævne nogle navne. Mm. Fordi jeg har for meget samvittighed på mig. Jeg ved, at folk har en arbejdsgiver, de har en familie, de har en alt muligt. Så som du siger, jeg kan godt være kritisk, men jeg kan ikke være kritisk på den der måde. Ej, og der, aggressivt. Sorry to say, så er du også enig i, at jeg er ikke særlig stor fan af det. Jeg synes, det er unødvendigt. Ja. Altså, du får jo stadig de samme kritiske spørgsmål fyret igennem, uden at der er en eller anden stemning. Ja. Uden at der er nogen, der går. Har du faktisk prøvet nogen, der går? Ved du hvad? Ej, men det var meget tæt på. Ved du, hvem det var? Og det er en, jeg virkelig har. Ej, 2 gange. Ja, og samme person. Ej, det er 2 forskellige træner. Er det Mourinho, eller hvad? Nej, det er ikke Mourinho. Ej, det er en, jeg virkelig har et godt forhold til, også, hvor der er meget gensidig respekt. Det var Morten Olsen, da han var landstræner. Det var en landskamp i Budapest. Jeg glemmer det aldrig. Det er nok den dårligste landskamp. Jeg har dækket mange landskampe, som jeg har set Danmark spille. Okay. Jeg tabte Danmark 2-0. Det var en katastrofe. Det var den kamp, de spillede. Og så tog vi videre til Portugal, hvor de ender med at vinde den der fuldstændig vanvittige kamp, og hvor landsholdet så beslutter at boykotte pressen, efter jeg nåede lige at lave 3 eller 4 interviews, og så boykottede de, og gav ikke interviews, jeg ved ikke hvor længe. Nå, men den aften i Budapest, og jeg kan ikke huske, hvad jeg spurgte ham om, jeg kan bare huske, og man kan se, det er simpelthen så sjovt klippet, fordi Morten, han blev virkelig irriteret på mig. Og som sagt, vi har kendt hinanden i mange, mange år og har et rigtig godt forhold. Og så kan man bare se, at han rykker ud af billedet, og så kommer han så tilbage igen. Han når lige at tænke over, hvad det er, han har gang i. Det var live, ikke? Og den anden gang, det var faktisk hvad meget... Hvad spurgte du ham om? Jeg kan simpelthen ikke huske det, men det var så dårligt en fodboldkamp, så det har helt sikkert været et kritisk spørgsmål. Ja. Og det, jeg har helt sikkert stillet det med et stort smil, men det var kritisk. De spilte simpelthen så dårligt. Klart. Ej, jeg kan også huske, at han efterfølgende har erkendt, at det var også den dårligste landskamp, han selv havde været træner i. Så havde du jo fat i noget. Og den anden, jeg prøvede det med, det var Capello, da han var træner i Real Madrid. Og det var lidt det samme. Og han kommer også tilbage ind i linsen igen, og så siger han et eller andet, er lidt sjov, og så går han. Og I kender I godt lidt hinanden, eller hvad? Ja, men med ham kendte jeg slet ikke som Morten. Nej, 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 nej.
Og det var også en eller anden aften, hvor Real Madrid havde spillet dårligt. Ikke? Så de to gange har jeg prøvet det. Og ved du hvad, jeg kan godt fortælle dig, fordi så er det nogen, der siger, ej, hvor er det konge-tv. Og det er rigtig godt interview, ja. Hvis ham du interviewer, ja. Han går. Ja. Ved du hvad, jeg synes simpelthen, det var så frygteligt. Det var ubehageligt at være i. Ved du hvad, og jeg havde under, det kan man ikke se i billedet, men jeg havde fat i Morten. Altså, sådan lidt agtigt. Du må ikke gå, Morten. Nej. Altså, det er da ikke rart, at nogen nej, går. Fordi du ved... Også fordi jeg synes, jeg stikker, jeg havde været grænseoverskridende. Jeg kan godt forstå nogle gange fodboldspillere, de ikke gider. Faktisk for at være helt ærlig. Fordi det er altid den der os mod jer feeling. Hvorfor kan vi ikke bare være os? Ja, vi er jo altså, vi er i gamet sammen. Du laver noget, og du laver og du ved, vi er alle sammen her for the story, for the, du ved, for the entertainment, for the fans, for alt det der sammen. Ja. Lige præcis. Det er dejligt at sidde og snakke med en journalist omkring sådan nogle der ting. Ved du hvad, der må jeg sige igen, det synes jeg faktisk i Formel 1-verden fungerer rigtig, rigtig godt. Ja. Og det er også derfor, at Netflix har kunne lave den her serie, der hedder Drive and Survive, som er blevet så populær. Mm-hmm. Og har simpelthen skabt en helt ny fanbase globalt. Ikke? Mm-hmm. Men det er fordi, der er grundlæggende, det er sådan også en meget begavet verden, men der er grundlæggende også en forståelse for, at vi har alle sammen brug for hinanden. Ja, vi har brug for hinanden. Alle sammen. Ja, lige præcis. Der er lige ingen, præcis. Der kan gøre noget helt alene. Alene. Det er sjovt, fordi Flammer faktisk fortalte mig om den der. Mm. Og jeg ser jo slet ikke for mig lidt, og jeg tror heller ikke, han gør særlig meget, men han siger, efter han har set den, så siger han, nu har jeg jo lyst til at se det, ja, for ja, det er jo helt vanvittigt. Og det er virkelig tæt på. Virkelig, altså, virkelig. Virkelig tæt på, ikke? Det er også det, der har været rigtig godt med de her Amazon-ting, med Master City og Leeds og alt det her. Ja, faktisk ikke, det har jeg ikke set noget af overhovedet. Nej, det er rigtig godt. Der kommer de også ret tæt, når man tænker på det fodbold. Ja, når man tænker på det fodbold. Er virkelig lukket, er det ikke virkelig det? Virkelig lukket. Åh, det må man. Og jeg bløde det. Meget, meget mere. Ja, og det er faktisk sjovt, for det er nogle ting, jeg rigtig gerne vil tale med dig om. Først og fremmest skal jeg lige høre dig. Hvad synes du om min trøje, jeg har på i dag? Ej, men den synes jeg er rigtig fin, og den er jo meget passende lige præcis til nu, ikke? Ja. Og det er jo godt, de vandt det mesterskab. La Liga Champions. Ja. Du siger det godt. Ja. Må du gerne være så ærlig? Ja, det er jeg i hvert fald. det var godt for ligaen, og jeg elsker spansk fodbold. Ja. Der er så meget kvalitet i spansk fodbold, men det er et problem, og det er det også her, men også for folk, der ser det udefra, at det altid forbindes med to klubber alene. Ikke også? Så det er enormt vigtigt. Og det har været en sjov sæson, fordi Sevilla mødes også godt på. Ikke? Mm-hmm. Se, vi er det alle. Som lige, altså det er altså en by med 45.000 indbyggere, de slår United. Ikke? Og hvad siger du så til Suarez? Han faktisk går ud af upolitisk faktisk, og går ud og siger, hvad så, at der er ikke nogen fra Barcelona, der har ringet til mig og sagt, tillykke med mesterskabet. Ja, Messi spiste frokost venner. Med ham to dage inden, ikke også? De er jo selvfølgelig gode venner, ikke? Men der er ikke nogen fra ledelsen eller noget, som er ligesom og den måde... Men han bider jo Luis Suarez i bogstaveligste forstand. Det gør han i hvert fald. Det gør han det i hvert fald. Meget godt. Jeg kan godt lide Luis. Og Luis er også god interview, helst på spansk. Fordi på engelsk ligger han meget bånd på sig selv. Ja. Jeg kan da sagtens forstå ham. Jeg var ikke i tvivl om, at han ville blive en succes. At der ikke kommer noget mere af den der ærlighed i fodbold? Jo, det synes jeg. Helt klart. Det er alt for poleret. Hvorfor tror du, det er sådan? Er de bange eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tror, der er mange. Naboens hund vil også være med. Ja. Der er mange facetter i det, Dan. Jeg tror ikke, det er sådan noget, man kan sige entydigt, hvorfor det er blevet sådan. Nej. Det er en del af en udvikling, ikke, som fodbolden har taget. Jeg synes, fodboldspillerne er kommet, med de beslutninger, man har taget, at fodboldspillerne er kommet længere og længere væk fra fansene. Og det er de blandt andet, fordi de er kommet længere og længere væk fra pressen. Det startede, da jeg startede med at dække fodbold i 90'erne. Der var alle træninger, stort set alle steder, undtagen i England, de var åbne, så man kunne komme til en fodboldklubs fodboldtræning. Og der kunne man så stå og se på træningen, og så kunne man sige hej til spillerne bagefter. Og du ved, på den måde fik man et naturligt forhold til, man vidste, hvad der foregik i klubben, men spillerne vidste, hvem du var, man lærte dem at kende. Der var man kunne høre, hvad de sagde til hinanden på træningsbanen, lidt ligesom vi har kunnet nu, fordi der ikke har været publikum. Mm-hmm. Jeg kan huske, da jeg flyttede til Spanien i 99, så kom ud på Real Madrids anlæg, der lå på Castellana. Ikke? Så gik vi journalister, når træningen var slut. Den eneste dag, vi ikke måtte filme og være der, det var dagen før en kamp. Der var der lukket, ikke? Men vi måtte gerne vinde ned på parkeringsplads. Så gik vi rundt mellem Porsche og Ferrari og Lamborghini, ikke? Og ventede. Og du ved, så sagde man lige hej og sådan, hej Roberto Carlos, hey, kan vi lave et interview om 14 dage? Vil det passe godt forud uden for kampen? Uden pressechefen? Ja, så siger jeg, Roberto, det er fint, du skriv lige til Joaquin, der var pressechef dengang, ikke? Eller Marta. Ikke? Ja. Ja, det er fint med mig. Men sådan nogle aftaler lavede man simpelthen. Og det var der, hvor du så skulle vise, at du holder dit ord, han holder sit ord, og så bygger man det der relationship. Og så bygger man simpelthen, man får simpelthen bygget et forhold op på den måde. Altså, jeg kan huske med Ronaldo, den rigtige Ronaldo, som jeg kalder ham, brasilianske Ronaldo. Det er den rigtige, det kan jeg godt love for. Det er den. Der fik jeg jo et sådan forhold til ham,
at han havde en hård tid i Real Madrid. Der er en lang periode, hvor han simpelthen bliver piftet ud på Bernabeu. Jeg husker navnligt den Champions League-kamp, hvor jeg stod nede bag målet sammen med min kameramand. Han bliver pift, altså det står 75.000 mennesker og pifter ham ud, og han er på hjemmebane. Mm. Ikke? Og han går ud sådan her. Jeg tror, der røg tår ud af øjnene på ham. Det kan man så ikke se på kameraet. Der var ellers close-up og det hele, ikke også? Dagen efter meddeler han kollektivt, at han ikke stiller op til nogen som helst medieaktiviteter længere. Det er simpelthen slut. Han følte sig simpelthen så dårligt behandlet af fansene, men også af de medier, der formidlede den her virkelige hadske stemning, der var hos hans egne fans. Mm-hmm. Ronaldo havde jeg tit snakket med, ham der passede på Ronaldo, det er en, der hedder David Espinat, som er gammel tidligere journalist i Barcelona, som stadigvæk er sammen med Ronaldo, fordi det her, det er jo mange, mange år siden. Og jeg snakker meget med David, og så ringer David til mig, og så siger han, ved du hvad, Ronaldo, det var så en måned efter, jeg kan ikke huske for langt, måske en måned, halvandet, jeg kan ikke huske det. Ringer han til mig og siger, Ronaldo vil gerne tilbage og give et interview, og han vil have det dig. Oh. Og der var jeg bare sådan, wow. Og der tog vi så ud på træningsanlægget, mig og Ole, der var kameramand, og satte os ned med Ronaldo, og hvor han fortalte ærligt om, hvor ondt det gjorde. Til en dansk journalist. Til en dansk journalist, tænk en gang. Ikke også? Og det var helt klart, fordi han simpelthen følte, at han var i gode hænder der. Han var sikker på, at han ville få nogle ordentlige spørgsmål, og det ville blive klippet ordentligt. Det ville blive formidlet, som det han gerne ville have formidlet. Wow. Ja, sådan noget sker ikke i dag. Nej. Og det, hvorfor kunne det lade sig gøre? Jamen, fordi vi havde den der kontakt. Man vidste, hvem hinanden var. Man vidste, hvad de forskellige stod for. Den gensidige respekt. Ja, en gensidig respekt, ja. Wow, fantastisk historie. Ja, det er en vild historie. Det er sådan noget, der er helt utænkeligt i dag. Ja, fuldstændig. Men jeg elsker at høre alt det, du siger, fordi det, hvor jeg spejler mig rigtig meget i det. Rigtig meget i det. Du ved, mange af dine tanker og måden. Det er jo alt. Jeg kunne i princippet, men så ville det blive en dårlig podcast at sige, jamen det føler jeg også, det synes jeg også, og det var virkelig, ikke? Altså, fordi det gør jeg. Men det er jo fedt. Altså. Det ville jeg gøre i en almindelig samtale, hvis der ikke var kamera. Det kunne. Okay, så Ronaldo, den ægte Ronaldo, trækker sig fra pressen, og så siger han til lige pludselig, jeg vil gerne lave noget, jeg vil gerne komme ud med en rigtig historie, jeg vil gerne fortælle, hvordan jeg har det, men det skal være igennem en dansk journalist. Ja, det var ret vildt. Det er ikke sådan noget, som du siger, det kommer ikke til at ske. Nej, det skal slet ikke ske i dag. Nej, det sker slet ikke i dag. Nej. Så skal der i hvert fald være en helt klokkeklar agenda, ikke også? Men det sker ikke. Altså, det gør det ikke. Hvad hedder det? Kan du huske første gang, vi mødtes? Ja, det var til en julefrokost. Det var til julefrokost? Ja. Der kommer du over, og så siger du, og jeg var sådan helt, jeg har aldrig mødt dig før, jeg har set op til dig i mit liv nærmest, sådan jeg var lige en knægt og var sådan lidt. Det var meget, nogle gange siger man jo, at man ikke skal møde sine idoler. Det skal man. Og så kommer du over til mig. Jeg nåede ikke engang at sige hej. Jeg vidste ikke engang, om du vidste, fordi jeg vidste, du bor i Spanien. Jeg vidste ikke, om du vidste, om hvad vi overhovedet lavede. Ej, jeg havde set det. Jeg tænkte, du var ikke sociale medier. Vidste du overhovedet noget omkring noget? Og så kom du over, og så var du sådan, det er for fedt, det I laver, dreng. Det er så for frisk. I skal bare blive ved med at være jer selv. Yes. Det var det, du sagde til mig. Ja. Og det viser jo for mig en person, som virkelig har et rigtig godt overskud. Jeg sagde også til dig, nogle gange forstår jeg godt nok ikke, hvad I siger. Nå, det er også rigtigt nok, men vi kan også sende lidt godt. Ej, men det var en super fed energi. Nå, det var lige så meget, det jeg sagde. Ja, slang, ja, præcis. Husk, I lavede det der med Sanka, ikke? Sådan, jeg skulle virkelig. Ja, men præcis. Men det er sjovt, fordi at faktisk vi har ikke fået lige så meget skæld ud, som vi troede, vi ville få. Men så siger jeg jo også altid bare til folk sådan lidt, men der var jo heller ikke særlig mange, der skældte Kim Larsen ud for at snakke, som han gjorde. Altså, han, det var også meget. Vi bruger jo bare lidt mere udlandske ord. Han bruger lidt mere sin egen opfindet danske. Præcis. Og det var bare. Jeg tror, at folk der bruger meget slang og alt det der ting, det er fordi de hurtigt keder sig. Ja, det tror jeg også. Jeg fik jo vildt dårlig årskarakter i dansk, men i mundtlig dansk til eksamerne fik jeg jo altid 12. Ja. Altså det er jo 13 så, ikke? Ja, 12-13. Det er det højeste karakter. Ja. Så jeg tror, at... Men det var nemlig forfriskende, sagde jeg, ikke også? Det var noget helt, helt andet, og det var sjovt. Men det var som altid det vigtigste. Ja. Det var nærværende. Det var nærværende. Og man kunne se de der fodboldspillere, dem, i hvert fald dem, jeg så, de kunne jo godt lide det. De kunne godt lide at være... Ja. Ved du, hvor mange timer vi havde dem? Nej, meget 8. lidt. Havde det? Altså, det var helt uhørt. Det er det, jeg mener. Ja, det er jo helt fortsæt, hvis du fik lov at lave med en eller anden i 8 timer. Ja, du ville jo kunne lave det... Men det er klart, det er jo så danske spillere. Ja, klart. Men det er jo personlige relationer. Ja. Det var jo godt, ingen af interviewsene... Jeg tror faktisk næsten ingen af interviewsene blev skaffet af TV3 selv. Og det er ikke noget ondt om det. Nej, men det var også en del af
kontrakten og setup, ja. at vi ligesom skulle gøre ja. Det. Og der er, som du siger, tror jeg bare måske, at man har mødt folk gennem tiderne, ja. Du ved, i bymiljøet eller i København, eller ja, andet, ja, og så ja. Snakker den ene godt om den anden, og den ja. Tredje, og så siger, jeg har lige lavet det her sat af. Ja. Jamen, det synes jeg, du skulle gøre. Det er faktisk ret rart at være med i. Ja. Og så går det hurtigt. Det er mund-til-mund-metoden, som man siger. I Gladiator, hvor han siger, the only thing you have is your name. Ja. If they kill your name, you don't have anything. Det er Russell Crowe, ja. Ja, ja. Altså, og det er jo i vores ja. Branche, tænker jeg, at hvis du fucker op en gang, ja. En heftig en, det, så er du frossen. Det går hurtigt det videre. Ja. Så er du frosset ja. Ud, ikke? Men jeg vil sige, da jeg startede på DR, det gjorde jeg så i 95 eller 96, der havde jeg, fordi jeg så havde været i DBU i 8 år, og jeg havde rigtig meget med landsholdsspillerne at gøre. Og mange af dem, fra de var helt, helt unge. Altså, jeg kan huske, at jeg næsten holdt Jesper Grønkær i hånden på hans allerførste landsholdstur. Ikke? Og det er klart, og Jon Dahl og alle mulige, David Nielsen osv., dem kendte jeg fra, de startede som 14-årige. Ja, ja. Og så op i undervejs, ikke? Så da jeg kom ind på DR, så kunne jeg jo godt ringe til for eksempel Michael Schönberg, jeg husker, han spillede Kaiserslautern, sådan, Michael, kan vi ikke komme ned og møde dig, og så følge dig en dag? Hmm. Det kunne godt lade sig gøre. Eller Thomas Krausen, kan jeg huske, vi lavede med i Hamburg, vi var hjemme hos ham. Ja, ja, ja. Men så bliver du lige pludselig... Ja, men det var, men det var da også fordi, at de kendte mig jo. Ja, præcis. Altså indenfra. Jeg var sad med til middagene efter landskampen, og jeg vidste en masse ting, ja. Og som jeg jo aldrig havde misbrugt. Præcis. Og der er vi bare tilbage ved det samme igen og igen præcis. Og igen. Ikke? Jamen det, i hvert fald kan jeg huske der, hvor vi mødte hinanden, og der, det var det der viste mig, et rigtig godt overskud og en ikke-dansk mentalitet, fordi vi er jo ikke ligefrem verdens bedste til at rose hinanden i Danmark. Nej, det kan vi godt glemme nogle gange, desværre. Ja. Altså, det er virkelig dårligt. Vi er til gengæld meget, meget, meget hurtige på aftrækkerne. Vi er hurtige på aftrækkerne, når vi har den anden vej. Når vi har noget kritisk, vi gerne vil have præcis. Sagt. Præcis. Ja. Og der for mig, sådan, det viser også en form for rigtig stor selvtillid. Mm. Hvor tror du, den kommer fra? Fordi at hvis du skal ud som kvinde i en mandsdomineret verden, og komme ud og gøre det, du gør, har gjort i så mange år, og være så consistent, som du har, så må der jo komme noget selvtillid og noget selvværd nogle steder fra, som... Men det er også noget generositet, tror jeg. Ja. Ikke? Og der vil jeg så sige, der tror jeg bare, at jeg giver tilbage det, jeg selv har fået. Altså, jeg har været så privilegeret at opleve rigtig meget generositet. Folk har virkelig været søde, fra jeg startede. Ja. Og jeg har haft rigtig mange mennesker omkring mig, der har rost og været positive. Og det bygger jo en op. Ja. Ikke også? Så jeg tror egentlig, det er en generositet, man så bærer med sig. Mm-hmm. Og så glædestrålen giver videre. Kan du huske dit første interview, og var du nervøs og sådan noget? Mit allerførste interview, det var faktisk ikke professionelt, men det endte med at komme på DR. Jeg tog sammen med Jens Højbjerg, min rigtig, rigtig gode ven, som er journalist. Meget, meget dygtig journalist. Vi tog til Cuba på ferie. Oh. Og så havde han lavet, det var ikke særlig lang tid før et OL. Det var året inden, det var i december 95, hvor der var OL i 96. Mm. Passer det ikke, der var OL i 96? Jo. Var det ikke? Nej. Jo, det var der. Jo, det var der. Jeg er ikke så god til årstal. Nej, men du det var der. Du kan bare siger ja. Ja, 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 det var der. Nå, men i hvert fald så var vi på Cuba, og det var meget specielt at være på Cuba dengang. Det var ikke som det er nu. Nej, det farligt måske? Nej, det var det ikke, men det var meget stringent. Nå, men anyway, så skulle der i hvert fald være OL. Så Jens han havde lavet en aftale med DR om, at hvis han kunne lave interview med nogle af de store OL-stjerner, som Cuba havde, blandt andet en højdespringer, Sotomayor, og en 800 meter løber, Ana Fidelia Quiro, en bokser, der hed Savon, en sværvægtsbokser, helt enestående. Jeg mener, han vandt OL 4 gange. Cuba har nogle rigtig store personligheder, som stadigvæk bor på Cuba. Altså, de var ikke smuttet til Miami, vel? Hvis han kunne få fingre i dem, så ville DR gerne give penge for det. Okay. Og vi fik fingre i både Ana Fidelia Quiro og i Sotomayor. Og det var det første, du skulle lave? Og det var så mig, der lavede det, fordi Jens kan ikke spansk, og de kan kun tale spansk. Og du har kunnet tale spansk i hvor mange år? Altså? Ja, det kunne jeg i hvert fald der, fordi der havde jeg jo så boet i Spanien i min helt grønne ungdom efter gymnasiet i 2 år. Ikke? Okay. Og på det her tidspunkt læste jeg vel på universitet. Der læste jeg spansk. Og så oversatte I det så? Så lavede vi, og Jens havde så kamera med. Sådan lidt intimistisk, men det blev super kvalitet. Og der fik vi rigtig meget tid. Anna Fidelia gjorde hende fange ved ude på træningsbanen. Okay. Og hun er en fascinerende historie. Lang, lang privat historie. Mm. Hun havde en affære med ham der, Sotomayor, som var gift. Og han går det så forbi, og så prøver hun faktisk at tage livet af sig selv ved at lave sådan en gaseksplosion i køkkenet. Så hele hendes ansigt er vandsiret.
Men en enestående kvinde. Og det var meget bevægende. Og så møde hende, og hun sagde ja til interviewet, og jeg havde rigtig, rigtig lang tid med hende. Og jeg kan huske, at Jens skældte mig ærhæder for, fordi jeg havde meget langt hår dengang. Ja. Og som jeg jo altid, jeg er meget urolig. Og det der hår, det røg ind foran hende sådan, ja, hele tiden. Ikke? Du ved, sådan, undervejs, der blev jeg bare skubbet til. Jeg fattede ikke noget som helst, men jeg var slet ikke vant til interview. Men kunne du huske, altså sådan din følelse omkring det? Ja, jeg var nervøs. Jeg var meget nervøs. Og jeg var meget, ved du hvad der var godt? Det var, at jeg er ikke så stor, jeg er ikke så kendt på atletik. Nej. Så jeg var ikke helt klar over før, at jeg sad midt i det, hvor store de rent faktisk var. Ah. Ja, men det var meget også godt. Nogle gange er interview noget, som man ikke ved så meget om, er også rart nogle gange, fordi så er du meget nysgerrig. Ja, og det blev meget, kan man sige. Det blev selvfølgelig lidt mere overordnet, men der kom også nogle, du ved, nogle menneskelige ting, og det, ja, blev sådan også meget det med Cuba, ikke? Som jeg var præcis, meget præcis. Jeg var meget optaget af Cuba dengang. Ja, og Fidel Castro og det kommunistiske system og alle dem, der flyttede til Miami og sådan noget, så det var også interessant for mig. Aha. Så det gik også meget, det stak meget den vej. Så i virkeligheden så sad jeg også og spurgte og om ting, om som jeg gerne ville vide. Og vide sådan, ja, personligt. Ja, og det er også der, det bliver bedst. Og Jens, han vil gerne styre tingene, men det sjove var jo, at fordi han ikke kan spansk, så kunne han ikke rigtig blande sig, vel? Han havde at sidde op i morgenmaden, og så skal, ja, så nu går vi lige det, igennem. Skal du skal være. Spørge om bum, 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 ja, ja, bum, lad mig nu bare være. Ja, ja. Og det var, jeg tror, det var, der kickstartede si, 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 si. du jo ligesom din karriere, jo. Ja, det gjorde jeg faktisk. Det gjorde jeg faktisk, fordi der fik jeg, jeg kan huske, at vi kom hjem fra turen, der havde det sådan, nej, da jeg så det på DR, indslaget, færdigklippet, der fik jeg det sådan, wow, har jeg lavet det? Var du stolt? Jeg var simpelthen så stolt, ja. Ja. Har jeg lavet det? Det var sådan noget med at ringe til familie og venner, og sige, I skal se DR op, så bruger den på søndag kl. 21.12, der kommer det interview, jeg har lavet. Ja, præcis. Ikke også? Altså, det er sådan, man kunne, og jeg tror slet ikke, jeg var i billedet. Det var bare min stemme. Okay, og, og det var min stemme måske i 10 sekunder. Det var sjovt, der var taget det med spørgsmål med stemme, ned, ikke? En af mine venner i den Snapchat-gruppen, så skrev jeg, skal interviewe Luna, så skrev han bare, altså, så vil jeg have nogle spørgsmål, så siger han, ja, spørg lige, hvordan man kan have så kraftig en god stemme. Hun er jo skabt, som han skrev, ikke? Hun er jo skabt til at lave interviews, og det er jo sådan en ung, han er jo 22 år. Okay? Han er, vildt. Han er 22. Nå, vildt. Og han skriver, spørg hende lige, hvorfor hun har den her kraftige stemme. Det er jo, når du kommer på, det er ligesom når Grønborg, altså når Grønborg snakker, så ved du Champions League er i gang. Det er fordi, vi begge to har boet i Spanien, og hernede, hvis ikke du taler kraftigt, kraft, og også hurtigt, ja, så kommer du aldrig nogensinde igennem lydmuren. Simpelthen nødvendigt. Det lærer, ja, man i Spanien. Det er derfor, de godt kan lide mig hernede, jo. Ja, i Danmark, så får jeg for videre, at jeg skal holde min kæft, og jeg har for meget og alt muligt. I Spanien, så siger det, oh, we love this guy. Love siger, Dani, det kan jeg dem også. Måske skulle jeg bare følge din tur på rejsen, og så bare flytte hernede og så lave, ja, interviews for Danmark. Jeg tror ikke, du vil få nogen problemer hernede. Ej, overhovedet. Det har jeg sgu aldrig haft. Jeg har faktisk været rigtig mange steder i Spanien. Ja. Jeg har været i Vigo, i Sevilla, i Valencia, i Fuerteventura, Barcelona, Madrid. Første gang i Cardis, og jeg elsker det allerede. Jeg har kun været her i en halvanden time, tror jeg. Ja, det er også skønt her. Nå, Luna. Mm-hmm. Det er jo et rigtig langt interview, vi skal igennem en masse ting, og det er jo allerede, at vi sprunget over nogle ting og lidt af hver. Ja, det styrer vi, du som, jo. Nej, du, ja, præcis, men jeg vil ikke stoppe dig i, at når noget kommer fra hjertet, er dejligt. Hvad hedder det? Man ser dig typisk foran kameraerne, ligesom nu. Men hvad består egentlig dit arbejde af, når du ikke er foran kameraet? Fordi at når man hører sådan, når Luna bor i Spanien, hun arbejder for Nent og laver nogle interviews, så tænker man, åh, luksusliv, hvad laver du så, når du ikke laver interviews? Der er jo ikke Champions League hver dag, og der er ikke Formel 1 hver dag. Ah, næsten. Der er næsten Formel 1 hele tiden. Men mere sådan, kan du ikke selv se, du, hvis folk udefra, og der ved jeg det ikke, og derfor spørger jeg faktisk helt ærligt. Men jeg har da også et voldsomt privilegeret arbejdsliv. Ja. Der går meget tid, specielt vil jeg sige, i de første mange år, hvor man stadigvæk er i sådan en opbygningsfase, med at holde sig orienteret. Ikke? Så jeg bruger rigtig meget research. Tid på at læse. Ja. Det er simpelthen den der, jeg køber stadigvæk aviser, og jeg følger også alt muligt på nettet. Ikke? Mm. Og jeg synes faktisk, at nu er informationsstrømmen, den er så stor, at det er næsten umuligt nu om stunder. Ikke? Og problemet er jo for eksempel i fodboldverdenen, det er, at der er så mange fans, på grund af den her informationsstrøm, den tilgængelighed, der ved mere, end man gør som journalist. Ikke? Ja. Og fordi man så ikke har den der platform til daglig, hvor man kan gå ud til træningerne og sådan noget, det gør det faktisk vanskeligere. Vil du sige, hvis du mister dine kontakter, dine know-how og de her ting, som du kun ved, sådan, at du så mister meget af det, du kan? Ja, helt klart. Helt klart. Og det kan jeg mærke forskellen. Det er den udvikling, jeg har været igennem i fodboldverdenen de sidste år, hvor kontakten er mindre. Mm.
Og hvis ikke man laver de samme hold hele tiden, så står du heller ikke i interviewer de samme. Mm. Jeg kunne mærke det, når jeg møder de gamle drenge. Altså, det var virkelig sådan, åh, hvad er det fedt, ikke? Altså, jeg mødte her Raul González Blanco her for nylig, og så han kommer hen og Luna og Ken Kyss og sådan noget, ikke? Altså, i Real Madrid stab i dag, der er altså, spillerne, der er måske 3 eller 4, der sætter jo Ramos ved, hvem jeg er, hvad jeg hedder, ikke også? Det er de gamle, Kroos og Modric, fordi jeg interviewede dem så meget. Men, og måske Zidane. Ja, Zidane gør også. Men, selvfølgelig. men med den nye generation, der kommer, der kan jeg mærke, det er virkelig svært at komme ind under huden på dem. Ikke? I Formel 1, der går vi op og ned af hinanden. Mm. Og der bliver man virkelig dus. Men der er vi jo også sammen fire. Hver gang der er løbsweekend, som vi kalder det, der er vi sammen torsdag, fredag, lørdag. Man tror også, at der er nogle andre menneskelige, altså personligheder i Formel 1, der er fodbold og sådan noget. Det, jeg ved ikke hvorfor, men så det tror jeg bare. Så det er en enkeltmandssport. Det gør sikkert også rigtig meget. Ja, jeg lavede tennis, kan jeg huske, et år, hvor jeg lavede Wimbledon. Mm-hmm. Det var kæmpe. Interviewer du nogensinde min fætter Djokovic? Nej. Ej, det lykkedes ikke. Helvede, er det din fætter? Nej, det er det ikke, men det er... det kunne det have været. Ja. Der er tre idoler. Jeg har ham, jeg interviewede som mit første interview. Ja. Så har jeg Fernando Torres. Fernando Torres, ja, selvfølgelig. Tror du, jeg har mødt ham? Ja, selvfølgelig har du det. Selvfølgelig har han jeg det. Han er en sød fyr. Han er sympatisk. Han er en bravo fyr, som sympatisk, jeg siger. Han er nede så på sympatisk. Jorden. Og ved du hvad? Han giver nogle afsindige, fantastiske interviews. Det kan jeg godt forestille altid. Mig. Jeg har aldrig lavet et dårligt interview med Fernando, og det er ikke på grund af mig. Nej. Fordi tit et interview, du kan være nok så god en interviewer, men hvis vedkommende interviewer ikke er med på præmissen, så får du ikke noget. Ej, Fernando, ham kan man godt savne. Fortæl lige en historie om ham. Helt direkte. Jeg skal fortælle dig min korte med mig. Ja, hvorhen mødte du ham? FCK møder Atletico Madrid. Ja. Jeg I har Europa en, League, ikke? Ja. Jeg har en inden fra FCK, som ved, at jeg er kæmpe Atletico-fan og kæmpe Fernando Torres-fan. Jeg har været fan af Fernando Torres, siden han var 17 år. Ja. Det vil sige, det er rigtig mange år. Hvor så han, så var han debuteret i Atletico. Præcis. Ja. Så jeg har faktisk været fan af Atletico i rigtig mange år. Blev du Atletico-fan på grund af Fernando? Det var faktisk en blanding af Radomir Andic. Ja, selvfølgelig. Som var træner ham ham for både... Ham kender jeg jo. Kender du ham? Ja, ham har jeg interviewet. Han var også i Barcelona. Ja, så der kan du se. Hvem kender du ikke? Meget sympatisk mand. Ja, serber en, der... Serber, det er meget... det ved du godt, hvordan det er. Meget straightforward. Ja, dejlig mand. Ja, så Radomir Andic fik jeg lidt fortalt om omkring min far. Han har vundet det dobbelt med Atletico. Mm-hmm. Og han har også været træner i både Real Madrid og Barcelona, så en stor serbisk træner. Mm-hmm. Og så spillede jeg en masse Championship Manager af det der spil. Og så fandt jeg så Fernando Torres. Okay. For eksempel fandt jeg også Robben og Iniesta og alt muligt scoutum, før nogen vidste, hvem de var. Okay. I spillet var meget realistisk spil. Ja, okay. Er det der FIFA, eller? Nej. Ej, det FIFA er, hvor du faktisk spiller mod hinanden, og Championship Manager, der du træner. Okay, og på den måde, ja. Så du træner et hold, ja. Og så køber du spillere og scouter og sådan noget. Okay. Så det er meget mere detaljeret. Ja. Der ser du dem bare spille. Det er ikke dig, der styrer, hvad de gør. Nej, okay. Du er bare træner. Okay. Og så tænkte jeg, ham der Fernando Torres, han blev ved med at score mål for mig. Ja. Og jeg havde ikke rigtig sådan hold, jeg rigtig holdt med på den måde. Og så tænkte jeg, okay, jeg har altid været sådan en, som ikke holder med, går i det tøj, som andre går i, lytter til det musik, folk lytter til. Jeg har altid været sådan outlaw, altså jeg har altid gjort det modsatte. Din egen herre, fuldstændig. Godt, det lyder lidt kliché, men så tænkte jeg, okay, det skal du er sådan, Atletico. Så er det, nå, men long story short, bare lige hurtigt. Det er en meget fed historie for folk. Der er jo mange, der er fan af Fernando Torres. Ja, det kan jeg også godt hans Liverpool-tid og sådan noget. Lige præcis. Og så får jeg så lov til faktisk at komme ind på sådan en pressekort og sidder 2 meter væk fra Simeone, som er jo min største idol når det er i nyere tid også, ikke? Du, han kunne altså, godt være serber. Wow, ja, det kunne han kraftigt. Det kunne han virkelig godt. Og så, så får jeg så at vide, at lige om lidt skal de ned og træne. Mm-hmm. Og så siger ham min kontakt inden for FCK, som jeg vil takke ham for livet, ikke? Ja. Siger han, still dig her, Daniel, ved siden af fotograferne. Så siger han, og så bare har de pressekort, og så kommer spillerne så til at komme gående forbi. Ja. Rizzo Domisa har så givet mig en Felipe Luis trøje, som var fra Felipe Luis til kamp. Ja. Den har jeg med. Felipe Luis kommer gående, og jeg viser ham trøjen, han får et chok. Så hvorfor er der en person i Danmark, der fan der af mig? Ja. Og så prøvede jeg at forklare, at han talte ikke engelsk, ved, at det var Rizzo Domisa, dansk, Betis, han forstod ikke en skid, vi tog et billede. Så kom, han ikke så kom Godin gående. Han er også en sød fyr. Som er også kæmpestor fan af, fordi at uden Godin har vi altså største spiller nærmest, vi har haft i klubben nogensinde. Det var et stort tab, da han forsvandt. Ja, det var sindssygt. Og så siger jeg bare sådan, hej, han kan se, at jeg har Atletico-trøje på indenunder. Og folk bliver jo forvirret, fordi alle dem, der er der, er jo fotografer og journalister, men jeg står der som fan. Og så kommer Chris Mangone, og ham kigger jeg slet ikke på, fordi han havde jeg. Og det er han ikke vant til. Og så han går bare forbi. Han er ikke vant til. Det var på det tidspunkt, hvor han havde sagt til fansene. Ja.
Hvor han har gjort sådan op til fansen og sagt, fordi han har stoppet bolden i et kontraangreb. Ja. Og han skulle ligesom vise, at hey, du ved, jeg er større end jer. Og det var jo der, hvor han begyndte at græde på banen, hvor Fernando Torres faktisk gik over til ham og sagde, hey. Ja, gud, det er rigtigt, ja. Og hvor Godin så gik ud til fansene, ultrasene, og sagde, hey, I bliver nødt til at ændre retorikken omkring Griezmann, fordi at han er faktisk ked af det inde på banen. Hvor der er nogle helt vilde klip af det faktisk der. Nu du siger det, kan godt det her. Helt vildt. Ja. Kommer Fernando Torres så gående. Det er en kongehistorie. Så kommer han gående. Og kommer Fernando. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Kønne Fernando, for det er han jo også. Linjo, du, Fernando, du kan have foto. Ja, yeah, of course. Yeah. Du, og så begynder jeg at forklare ham, hvorfor jeg er fan her. Hvor du ved, at han er dit og dat, og siden han var 17 og bla. Og han sidder søst, og det der er så vildt. Han er på vej til træning. Han lytter til hele historien. Det overrasker mig overhovedet. Lytter. Lytter til, hvad jeg siger. Championship manager. Så mange år. Dansk serber. Han var helt, du ved, sådan lidt. Og så, du ved, så tager vi et billede, og så går han, og så vender han sig om. Og så vender han sig om, kigger han på mig, og jeg var helt, du ved. Ja, du var helt ud af den. Så smiler han, og så gør han sådan her. Ja. Det er klasse. Det er klasse. Det er simpelthen det, der. Det er klasse. Det er klasse, og ved du, hvad han er i den situation? Der er han simpelthen så opmærksom på, altså en ting er det, han er som menneske, men han er også bare opmærksom på, hvor vigtig og stor en ambassadør han er for Atletico Madrid. Og det er det, jeg godt kan savne i dag. Det er, at de der fodboldspillere forstår den ambassadørrolle, de har som fodboldspillere. Præcis. Men det er jo derfor, du ved, når du snakker om Real Madrid, som jeg havde alle de og for alt i verden, at den eneste person, som jeg godt kan lide og respektere, det er Zidane. Det er Zidane. Og derfor har du ved, og alle andre, du ved, men det er, nu snakker vi fodboldsnak og sådan noget, ikke? Men også noget med, at Ronaldo, som er så stor en spiller for ham, Cristiano Ronaldo, at Casillas, alle de her forskellige store trænere, Del Bosque vandt, alle blev stadig fyret. Derfor er jeg mere relation til Atletico, hvor man sætter pris på de her forskellige ting, og det er en arbejderklasseklub, og jeg kommer fra det, jeg kommer fra, og derfor har jeg mere relation til det. Ja. Det er rigtig hjerteblodsklub. Nu stopper vi den snak, fordi det er en hjerteblodsklub. Det kunne blive sådan en stor fodboldpodcast, hvor vi snakker om alt muligt, men vi skal videre i processen. Men jeg synes, det var ret vigtigt fra min side. Det gør jeg altid i min podcast. Der fortæller jeg faktisk altid nogle situationer, jeg har oplevet, som har været unikke. Ja, det er fedt. Fordi så begynder det også at være en samtale. Ja, og det er en super historie med Fernando. Ja. Det overrasker mig overhovedet. Jeg kan se det for mig. Du er også lige sådan en profil for ham. Det er jeg så glad for at høre. Vi er også næsten samme alder, jo. Ja. Og han er lidt ældre, ikke? Ja, men næsten. Ja, jeg er jo 88. Jeg kan huske, at han kom tilbage til Atletico. Ja. Det var fandt. Det der comeback, det var jo... Han var faktisk god. Ja, det var han. Det var... Og det betød simpelthen... Fordi en ting var, hvad han leverede fodboldmæssigt, ikke også? Men det, han leverede som menneske i det der comeback, det var og det, man også glemmer med Fernando Torres, han har vundet alt, hvad man kan vinde. Ja. Han har vundet VM, EM, Champions League. Scorede han ikke det mål, da Spanien... Men også for Chelsea, han scorede også for at vinde Champions League. Men også, jeg tænker på, da Spanien tog hul på de der år med landsholdet i 8. Var det ham, der scorede det mål til 1-0, hvor de vandt den første... Det kan godt passe. En ting, jeg er virkelig dårlig til, det har du lagt mærke til, ikke? Det er årstal og sådan noget, og... Det er virkelig, virkelig sløjt. Det kan jeg ikke. Det var ham, og ved du hvad, jeg var i parken til Bruce Springsteen koncert, kan jeg huske. Mm. Det var Fernando, der scorede den. Ja. Det er det. Ham kan vi snakke om længe. Vi kan lide det samme. Luna, hvad laver du, når du ikke har foran kamera? Ja, men det... Udover research. Ja, udover research. Jamen, jeg vil gerne lære dig at kende som person. Ja, hvad laver jeg? Drikker du meget vin, hygger du dig? Du er ude at løbe, og... Ja, jeg løber. Jeg løber. For resten, dejligt at se dig frisk og rask fra din sygdomsforløb. Ja, det er jeg. Helt fint. Helt i orden. Det blev jeg sgu virkelig ked af, da jeg kan løbe 10 kilometer, så... Ja, jeg var faktisk rigtig tæt på at spørge efter dit nummer, men jeg tænkte, det var lidt grænseoverskridende, så godt kender vi hinanden, ikke? For at sende dig en besked og en god tanke. Det må du ellers gerne gøre. Det var jeg faktisk rigtig tæt på at gøre. Det var ikke så alvorligt. Problemet var, at det var det, der hedder perikarditis, og det er en betændelse i hjertesækken, den sæk, som hjertet ligger i. Men jeg blev indlagt med ambulance og udrykning i Portugal til Formel 1, fordi man troede, det var en blodprop. Ja. Så det var lidt dramatisk. Men altså, jeg kom relativt hurtigt på benene. Sætter du livet på et nyt perspektiv? Eller? Ja, det gjorde det faktisk på den måde, at jeg blev forskrækket. Ja. Og jeg har jo altid arbejdet meget. Og også tit tænkt på. Jeg har rejst meget. Fordi nogle gange, så kan man jo så sige, med årene, der er min rolle blevet meget mere live-tv. Og der kan man så sige... Der er ikke så mange timers arbejde i at lave live-tv, som der er, når man laver reportage. Mm. Det kræver rigtig meget forudgående arbejde at lave reportage. Og du bruger meget tid på at line op. Ja, det er virkelig tidskrævende. Ikke? Men også energikrævende. Og energikrævende, ja. Jeg tænker altså, bare, der er sådan en person, TV, ikke, når det kan jeg bare sådan ren personlighedsanalyse-mæssigt. Jeg plejer jo altid at sige, at når jeg har lavet en podcast-interview, så vil jeg have halvanden dags sociale tømmermænd for folk. Ja. Altså den her rejsen her. Også sat af for den sags skyld.
fordi at jeg giver så meget af mig selv, og jeg er så meget til stede af alt det her. Ja. Har du det på den måde, når du er så ekstra, hvad hedder sådan noget, det ord, jeg leder efter, du er meget out here? Ja. Altså, hvad er det? Jamen, det har jeg, det kan jeg godt love dig. Eller er det det, det hedder? Udadvendt, ikke også? Udadvendt og energisk og passioneret og karismatisk og alle de her ting. Jamen, sådan har jeg, når jeg kommer kan hjem mærke, efter en Champions League. Kan du mærke, du bliver udbrændt og sådan noget? En kamp, når man kommer hjem. Ja. Specielt, hvis man har to i træk. Ja, ja. Du kommer hjem onsdag aften der, og fuldstændig tom. Og en Formel 1 weekend, jeg kan godt love dig, søndag aften efter en Formel 1 weekend, der er jeg også helt færdig. Altså, fuldstændig. Så du kan godt, når der så sker sådan en sygdomsforløb, og du er sådan som menneske, og du arbejder med det her, og det er meget, du skal give meget af dig selv og de her ting, så har du måske siddet og tænkt, jeg kan huske, at jeg arbejde lidt anderledes? Ja, og jeg sad og tænkte, jeg skal måske heller ikke være så meget væk hjemmefra. Det snakkede jeg også med min chef om ret hurtigt bagefter. Ja. Fordi altså, jeg har haft år, hvor jeg har rejst 200 dage om året. Det er altså meget, når man bare er reporter, ikke også? Det er så sjovt, du siger det, fordi du ved, før jeg lavede sat af, så tænkte jeg, bror, det er et drømmejob. Alle sagde det til mig, bror, Daniel, du rejser rundt i hele Europa, du interviewer fodboldspillere, du er sammen med dem, du dit, du dat. Og så var jeg sådan, ja, det er det fedt. Selvfølgelig er det. Så på et tidspunkt kunne jeg bare kigge på mig og Flam på hinanden, der var jeg rejst nogle par gode gange, væk fra familie, væk fra dit, væk fra alt. Hele tiden på, hele tiden skulle være perfektionistisk, fordi det var vi. Folk troede, vi bare var sådan nogle tosser, der tænkte kamera og bare sagde, vi det havde kan man heller ikke. 3 dages forberedelse til et interview. Ja, lige præcis. Og det kan jeg også bare mærke, du, så bare forestille dig, altså du var så mange år i det, så meget. Det er trættende, det er opslidende. Ja. Og det er det der med, du ved, at man hvordan regenererer du energi? Jeg læser rigtig meget. Okay, jeg læser og så var meget. Du ude at løbe, var? Har du altid gjort det? Ja, ej, det har jeg ikke. Hvornår begyndte jeg at løbe? Da jeg mødte min mand, faktisk. Ja. Han fik mig til at begynde at løbe. Okay. Men jeg altid cyklet meget. Det gør det også, fordi jeg boede i København. Det er godt. Altså, han har i hvert fald ikke sagt til dig, at du er tykt, for det kunne han ikke sige. Det var ikke derfor, han ville have dig ude at løbe. Jeg vil sige sådan. Ej, det var ikke dengang, jeg tog sådan nogle kilo på lidt senere. Men nej, jeg driller. Nej, men jeg læser rigtig meget. Litteraturen er et rigtig godt sted. Okay. Og du kommer væk, der kommer du ind i det univers, du nogle gange læser om. Ikke? Jeg kan også rigtig godt læse film. Og så er jeg meget social. Så når så jeg endelig er hjemme, så er jeg mange på mennesker. En eller anden måde at være social. Ja, men når jeg kommer hjem fra de der ture, så det kan jeg mærke med alderen. Da jeg var yngre, der var det sådan noget med, når jeg kom hjem, kunne slet ikke gå hurtigt nok med ud og møde folk og til koncert og alt muligt. Der kan jeg godt mærke nu skal jeg lige hjem og have nogle dage. Jeg skal ikke have nogen aftaler mandag, tirsdag, onsdag. Det er rart at høre, fordi der er mange, der ikke kender den bagside af medaljen. De tror jo bare, at det hele er. Men det er også noget med alderen, tror jeg. Det lyder sådan, det lyder så kedeligt, det der med alderen. Men man har bare ikke samme energimængde, vel? Jeg har heller ikke, altså nu skal jeg ikke lyde som jeg er helt, men jeg er 32, og jeg har ikke den samme energi, som da jeg var 23, da jeg startede. Jeg er 53 også. Ja, så man har ikke den samme energi. Nej, det har man ikke, og derfor skal man passe på sin energi jo. Ja, det skal man nemlig. Ja. Men hvad så om at flytte til Spanien? Den spanske livsstil, den danske livsstil, den spanske arbejdslivsstil, den danske arbejdslivsstil, der er virkelig stor forskel. Ja. Og er det svært at arbejde på den måde? Ja, nej, altså man kan så sige, jeg har sådan meget arbejde i et internationalt miljø, så jeg har ikke rigtig mærket, jeg har jo aldrig arbejdet, hvad skal man sige, som en spanier. Nej. Jeg har altid arbejdet for dansk, jeg har haft det samme job siden, nej, det har jeg ikke samme indhold, men samme arbejdsgiver, siden jeg flyttede herned, ikke? Men det var klart, man kan sige, at mit privatliv ændrede sig jo voldsomt, da jeg flyttede fra Danmark til Spanien, fordi man lever på en helt anden måde. Og jeg fandt lynhurtigt ud af det jo også derfor, at beslutningen ikke var så svær at træffe, at livsstilen her passer meget bedre til mit temperament. Mm-hmm. Og jeg kan mærke det, når jeg er hjemme i Danmark. København har ændret sig utrolig meget, siden jeg flyttede i 99. København har virkelig eksploderet, vil jeg sige, lige præcis i alle de år. Men det der med, at man skal spise aftensmad kl. 18, ikke også? Jeg har det sådan, sluger jo halvdelen af min dag på den måde. Ikke også? Og hernede, jeg har sige altid, hernede, der har dagen består af 2 dage. Mm. Jeg står som regel op kl. 8, ikke? Og så arbejder jeg mest af formiddagen, så går jeg på markedet og handler, og så spiser vi jo dagens store måltid til frokost. 2:30, 3:00. Det kommer lige an på min mand, hvordan han arbejder. Og så lige en lille lur. Og så står man op og drikker noget kaffe, og så starter man forfra. Mm-hmm. Og så spiser man aftensmad 9:30, 10:00. Men fra du står op fra siestaen, og det er bare tit en halv time, ikke? Og du drikker den der kop kaffe, til du skal spise igen, der er der simpelthen så mange timer at gøre ting. Ja, præcis. Og så spiser du 9:30, og der spiser du jo så ikke så meget, fordi du har spist det store varme måltid midt på dagen.
hvilket er rigtig dejligt, for det giver en masse energi også. Så spiser du måske nogle tapas eller lidt skinke eller en lidt salat eller et eller andet, ikke? Og så kan det være, du ser en film, eller det kan være, du, hvad ved jeg, læser en bog. Og så går du i seng klokken 1 eller sådan noget. Ikke? Og så behøver du kun at sove de der 7 timer, fordi du kæmpe har fan. Jo, du har det der nap for midt på dagen. Kæmpe ikke? Fan af det der, må jeg sige. Hvis man virkelig har du prøvet at være i Asien før at arbejde? Altså kun der får du også delt dagen op i to, fordi at tiden er bagudagtig. Ja, ja, på den måde, ja. Så du, de mails, der kommer, de kommer først senere på dagen. Der Australien er meget værre. Er det det? De der 10 timer til Australien. Jeg kan huske, når jeg lavede Formel 1 i Australien. Ja. Det er sådan... det er rigtig fint at stå op derude og arbejde. Bum, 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 og der er ikke nogen, der forstyrrer dig. Ja. Men det er så stressende, når du så står op derude. Ja. Fordi så er der bare 70 emails. Det er derfor, altså, det var faktisk LOC, der gav mig det råd, at hvis man skulle arbejde i forhold til de danske arbejdstider og måde med mail og alt det her, så er det godt at tage til Thailand for eksempel. Mm-hmm. Fordi så når du at nyde dit liv, det er rigtigt nok. Så går du tilbage, og så arbejder du, Så nyder du dit liv igen, og så arbejder du igen, og så nyder du dit liv. Så du nyder dit liv 3 gange på en dag, ja, det og kan man 2 sige. Gange arbejder du. Ja. Hvorimod, hvis du er i Danmark, så nyder du dit liv 1 gang, og arbejder 1 gang. Men begge ting er sådan virkelig... Altså, nydeliv er meget kort, men arbejder meget langt. Ja, det er rigtigt. Så du har fundet the key to success hernede, eller hvad? to the life. Men det er selvfølgelig også, fordi jeg arbejder, som jeg gør, ikke? Altså, fordi det er jo en skrøn, det der med, at jeg arbejder heller ikke. Altså, de arbejder afsynlig mange timer hernede. Det har jeg lagt mærke til. Det er faktisk en skrøn. Ja, det er en total skrøn. De arbejder bare lidt anderledes. Så det her klima, det er 31. maj, er og der er 28 grader, ikke også? Tro pokker, at folk lige skal have et break midt på dagen, ikke? Det er det. Men hvordan blev Lone fra Gram i Sønderjylland med 2500 indbyggere til Luna, Christoffer, Chiquita, det er jo en chica, lang proces. Señorita med den positive aggressivitet og latina og alt det der. Hvordan gik du fra det til det her? Ja, det er et stort spring, ikke også? Ja. En masse tilfældigheder, tror jeg. Jeg har altid haft masser af temperament. Det kommer fra min mors side. Ser du dit temperament som negativt i Danmark og positivt i Spanien? Ja, det kan man godt sige. Jeg kan huske, da jeg var barn. Jeg husker, det, du ved, man har sådan nogle helt konkrete episoder fra ens barndom, man husker, aldrig glemmer. Ikke? Mm-hmm. Jeg kan huske, min mor hun var aktiv i idrætsforeningen i den der lille by. Det var i Gram, vi flyttede til en anden by. Og der havde de bestyrelsesmøde hjemme hos os i stuen. Og jeg sov så i værelset, da jeg var op til, at man kunne høre samtalen. Og der kan jeg huske den ene af de her kvinder, der var sad i bestyrelsen sammen med min mor. Hun var også gymnastiklærer på min skole. Og hun sagde til min mor, jeg kan ikke huske, hvordan ordlyden var helt konkret, men at det virkelig var et problem, at jeg var så temperamentsfuld. Og det satte sig virkelig i mig. Jeg blev enormt ked af det. Og jeg har tit tænkt over det som voksen, og specielt hernede. Hvor er det ærgerligt, at man ser temperament som noget entydigt negativt. Fordi det kan så meget. Selvfølgelig kan det også stikke af. Det gør det også for mig nogle gange. Men det har været meget mere positivt for mig, end det har været negativt Tænk at have temperament. Tænk på, hvor meget drive, hvor meget du kan bruge det i sport, hvor meget du kan bruge det i dit arbejde, hvor meget du kan bruge det i at hjælpe andre mennesker. Lige præcis. Faktisk. Fordi det, fordi, og hvor meget du kan bruge det til disciplin også. Ja. Og disciplin er det sådan et kedeligt ord, men det er bare et faktum, at uden disciplin kommer vi ikke nogen steder. Jeg plejer at bruge et ord integritet rigtig meget. Det kan jeg godt lide, det ord. Det er min far har lært mig, hård serber. Ja. Integritet. Ja, det har vi faktisk snakket meget om i dag. Mm. Hold dine aftaler. Mm. Føler du egentlig, at din integritet og din overholdning af aftaler og din personlighed har gjort, at du er noget længere, end hvad dit talent... Altså, fordi jeg er hudærlig. Mm. Jeg har aldrig været den bedste til noget som helst. Mm. Og det siger jeg måske i hver podcast. Jeg har været dårligst til alt, faktisk. Men det, der fik mig langt, det var at være mig selv. Ja. Og arbejde hårdt og have integritet over alle sine aftaler. Har du det på samme måde? Eller, det er et lidt underligt spørgsmål, faktisk. Ja. Jeg var meget god. Jeg var meget god i skolen til dansk og sådan noget. Ja. Du ved, ikke? Men jeg kan sagtens følge dig. Ja. Men der har jeg da også Den der fodboldquote, den der med hard work beats talent, where talent don't work hard, eller et eller andet i den stil. Ja, det har jeg. Men der tænker jeg altid på det der, jeg tror, jeg startede med at sige timingen. Ikke? Altså, jeg har virkelig været heldig med også at være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja. Det tænker jeg tit på, at det har gjort, at jeg er noget længere, end mit talent rækker til. Du tror meget på karma og...
ja. Hvad man giver, hvad man får, og ja. Sådan nogle der ting. Ikke? Men også det der med, at man ikke er bange for at drømme stort. Ja. Og det siger jeg altid til unge mennesker. Simpelthen drøm stort, forfølg dine drømme. Mm. Du må aldrig nogensinde tænke. Jeg kan huske, da jeg var barn og sad og så, der var kun DR, der eksisterede dengang. Ikke? Og når jeg sad og så nyhedsudsendelser, der så jeg Mette Fugl. Hun var korrespondent. Ikke? Mm. Hun var en af de få kvindelige korrespondenter, der var. Og jeg tænkte bare, wow, tænk at blive som Mette Fugl. Mm. Okay? Og stå af verdens steder og fortælle, formidle, hvad der sker ude i verden. Mm. Så kan jeg sidde her hjemme i min sofa i Danmark og få at vide, hvad der sker det ene og det andet sted, fordi hun står der. Jeg havde sådan fuld af bunden, jeg tænkte, det kunne jeg også godt tænke mig en dag. Men det turde jeg jo aldrig så sige. Så du tror højt. Meget på sådan law of attraction? Ja, det tror jeg faktisk. Ligesom Brad Waite. Ham, ligesom, der jeg interviewede ham, så snakker vi meget om det. Ja, han tror jeg, det jeg tror jeg, han er rigtig meget på. Virkelig. Ja. Jeg sagde jo faktisk til ham, da vi sad i Toulouse og interviewede ham, så sagde han, lad nu være med, når du kommer til Barcelona. Mm. Det siger jeg. Det er ren held, jeg siger i Barcelona. Mm. Lad nu være med, når du kommer til Barcelona. Lad nu være med at ikke at tage din telefon, hvis jeg ringer, og vi skal komme forbi. Og det vilde er jo, han har jo faktisk været med i podcasten. Har han det? Så han holdt sit ord. Ja, fedt. Ja, han er også fra Esbjerg, ligesom vores gode ven Morten bag kameraet. Ja. Jeg interviewede ham her for nylig, men det var så selvfølgelig desværre jo ikke person til person. Meget, meget, meget sympatisk. Meget. Jeg tror ikke på det så meget, som han gør. Eller, nej, han er virkelig sådan. Eller så defineret. Ja, ja, ja. Han har det meget mere defineret, for jeg tror, at for han mig... Han har jo skrevet det ned i en bog. Ja, lige altså præcis. Sådan, hvor der står, først skal jeg være her, så skal jeg være her, så skal jeg være her, så skal jeg være her. Ja. Og selvfølgelig er der også held implementeret og alle mulige andre ting. Men hvis ikke du forfølger dine drømme, så kommer du heller ikke nogen steder. Hvad du så troet, at du ville være her? Du sidder her i dejlige Cardis, du... Ja. Alt det her, har du troet det? Hvornår gik det op for dig? Okay, nu kan jeg måske godt tage den et sted hen. Ja, altså det var lidt tilfældigt, at det skete, fordi jeg flyttede, da jeg blev student i Åbenrå. Ja. Og der havde vi i 3.G, var vi 10 i efterårsferien, der tog en tur til Kalelia og alle steder i bus. Mm-hmm. Og det var jo sådan en druk tur, ikke også? Jeg kan huske på tredje dagen, da Elisabeth, min veninde og jeg, var sådan lidt, ej, må der altså godt ske lidt mere end bare det. Så tog vi toget ind til Barcelona. Og da vi kørte ind på det, der var sådan en gamle togstation, den eksisterer ikke længere. Jeg kan huske, jeg glemmer det aldrig, da vi kom kørende ind og gik ud af toget. Og alle lydene og duften og det hele, det var sådan en total fornemmelse, som var så berigende, at jeg vidste med det samme, at der skulle jeg helt sikkert tilbringe noget tid. Mm. Vi var derinde en hel dag, Elisabeth og jeg, og jeg kan huske, vi sluttede af med, at vi købte... en flaske kava til 50 pesetas. Det var sådan 3 kroner eller sådan noget. Og sad nede på Plaza del Pi og lovede hinanden, at når vi blev studenter, så skulle vi flytte derned. Wow. Vi kunne ikke et ord spansk, vi læste fransk i gymnasiet. Ja, okay. Og det gjorde vi så simpelthen. Så det var jo noget med at få en oplevelse foræret. Og en af grundene til, at jeg var så fascineret af Barcelona, det skal så lige siges, der var altså også en fodboldhæl på det. Jeg var jo kæmpe Allan Simonsen-fan. Okay. Og han spillede... Han havde på det, han spillede der ikke længere, men han havde spillet i FC Barcelona. Ja, ja, så det der med at være i den by, hvor Camp Nou lå, det var sådan, wow. Dengang havde man jo slet ikke, man så jo ikke international fodbold, som man gør i dag. Man havde slet ikke den tilgang til det, vel? Nu du snakker om præcis det, hvor kom din kærlighed til fodbold så fra? Jamen, det var simpelthen, fordi jeg voksede op i en landsby, hvor man ikke kan andet end at dyrke sport i sin fritid. Der var ikke fritidstilbud, som der er i de store byer. Jeg voksede op... i en by med 500 indbyggere. Ikke? Ja. Så man gik til håndbold, og så gik man til svømning. Det var sådan nogle idrætsting, man kunne. Og så var der så den her fyr, der fik startet det her pigehold i fodbold. Og det tænkte jeg, det skal jeg selvfølgelig være med på, men det handlede lige så meget om, at der var en dreng i klassen, som var rigtig god til fodbold. Og han stod altid og talte, og manden i de spisefikanterede stod han altid og talte om Bundesligaen og... Og jeg var meget optaget af, fordi han var virkelig dedikeret. Han var sådan en ildsjæl, ikke? Og han var rigtig god til fodbold, og han vidste rigtig meget om det. Og jeg kunne godt mærke, at meget kunne man sådan blande sig i og have en mening om. Men det der fodbold, man skulle virkelig vide, hvad man talte om, hvis man gik ind i den der. Ikke? Og så tænkte jeg, fint, måske var vejen til hans hjerte at begynde at spille fodbold. Ikke? Oh. Og jeg tror, jeg var 9 eller 10 år gammel. Eller i hvert fald til at kunne være med også i den der snak. Klar, og det ville jeg meget, meget gerne. Så jeg sagde selvfølgelig ja til at begynde at spille fodbold. Og guderne må simpelthen vide, hvordan det kunne gå så galt. Men den her træner, Hans, siger man på sønderjysk, han besluttede, at jeg skulle være målmand. og det, der er så grotesk ved det, det er, for det første er jeg ikke særlig specielt høj. Men ud over det, så havde jeg meget, meget dårligt syn. Det har jeg så stadigvæk. Jeg er født med meget dårligt syn. Så jeg havde sådan nogle briller her, ikke? Og så blev jeg plantet inde i målet.
Altså, det har han misforstået. Så tog vi ud til første kamp, hvor vi skulle spille mod Haderslev. Og, altså, og Haderslev var trods alt en stor by, ikke? Ja. Vi tabte 32-0, der stod jeg, ikke også? Og jeg, når jeg tænker tilbage, så tænker jeg, gud, tænk, at jeg ikke... Altså, havde det været i dag, tror jeg, så havde man bare sagt, ej, jeg skal gå til ridning for ja. Men vi blev hængende, fordi der var bare heller ikke nogen option dengang. Der var det også bare sådan, hvis man havde sagt ja til noget, så gik man til det, indtil sæsonen i hvert fald var slut. Man kunne ikke bare hoppe ud af ting. Nej. Det får børn lov til i dag. Ikke? Det fik vi simpelthen ikke lov til dengang. Der var ikke min mor, det kunne ikke lade sig gøre. Så vi kørte færdigt, og ved du hvad, vi fik så mange tæv, og jeg var målmand i alle de der kampe. Og de der mål, de røg ind om ørerne på mig. Jeg havde heller ikke noget forsvar, for der var ikke nogen af de andre, der vidste, hvad det var at spille forsvar. Du havde vel? Ikke gået din foran dig. Nej, det havde jeg godt nok ikke. Jeg håber, wow. De hørte de der piger. Men så skal lige høre det, fordi ja. Så aller sidste kamp i sæsonen, der skal vi så spille Gram. Og så ved jeg ikke, hvorfor, men der vinder vi 4-1. Der skete miraklet. Okay. Og så kiggede vi tøsser på hinanden, og så er det bare sådan, det her, det skal simpelthen ikke være sådan. Og så tog vi os virkelig sammen, lavede en super forsæson året efter, kørte hele vejen igennem, endte med at spille finale og slå Sønderborg 1-0. Wow. Og blev sønderjyske mester. Det er jo sådan noget, du kan huske nu jo, at når jeg står, det var i går. Ja, og det kan folk synes, det er pisse idiotisk. Men ved du, når jeg står ude til de der store idrætstriumfer, og er tæt på dem, der lige har vundet noget, så tænker jeg stadigvæk den der i dag på den der sejr. Ja. Fordi den der følelse inde i kroppen, den har ikke noget at gøre med, hvor stort det er, det du vinder. Mm-mm. Men det er den, altså hele arbejdsindsatsen op til. Ikke? Op til. Ja. Og så du bliver ved. Det er derfor, folk græder, når de vinder et mesterskab, når de vinder Champions League, når de vinder hvor det er. Ja, altså, sådan, du, altså, det er sådan en forløsning, og det er så mange ting på en gang. Ikke? Præcis. Også følelser om alle mulige andre ting, man har givet slip på for at nå hertil. Ja. For at Ja, vi gjorde så, at man kan så sige, at vi var piger på 10-11 år gamle eller sådan noget, så man kan sige, at vi gav ikke afkald på noget for at nå derhen. Men det var bare efter alle de ting, vi havde fået. Jeg forstår. Og jeg er stadigvæk målmand, og så sagde jeg efter det, nu skal jeg altså ikke være målmand længere. Så blev jeg angriber. Det var så blev du angriber, okay. Men det er også vildt nok at bare sådan, du kører bare på, og det viser jo også lidt om din ihærdighed. Det var sådan, okay, ved du hvad, det går godt være, at jeg er dårlig det der med, at jeg bliver ved, og holder min aftale, jeg gør mine ting. Har du fået det fra din mor eller far, tror du? Ja, altså det der med, at man er pligtopfyldt, det er sådan noget, det kommer hjemmefra, ja. Ja. Det er helt klart opdragelsen hjemmefra, ikke? Helt tilbage fra mine bedsteforældre og sådan noget. Det gør man bare. Det gjorde man ude på landet dengang i hvert fald, ikke? Altså, der var slet ikke til diskussioner. Som sagt, man kan ikke bare bryde en fritidsinteresse, fordi at nu synes man, det er træls eller en eller anden. Det er også det, jeg har lidt problemer med den helt nye generation derhjemme i Danmark. De er sgu lidt for forkælet på mange punkter, ikke? Det er svært nogle gange at relatere til forkæletheden, fordi det har jeg sgu... På nogle punkter har jeg været forkælet. Ja. Det er nogle helt andre ting, men... Man får lov til at stikke lidt af for hurtigt nogle gange, ikke? Ja, lidt for meget. Lidt for meget at stikke af. Men det er vel lidt af det, der, man snakker om med de her curlingfelter og så videre, ikke også? Men Luna, jeg tænker på noget, ikke? Mm-hmm. Det her med at starte ud i en sådan mandsdomineret verden. Mm-hmm. Hvordan har det været, og hvordan har det været i starten? Det er meget skægt, fordi det er jo et oplagt spørgsmål, som jeg får rigtig, rigtig tit. Ja. Og jeg... Nedtur. Jeg tror, det var et godt spørgsmål, du ikke har fået Sorry, så meget. Jeg tænkte ikke ret meget over det i starten, og det gjorde jeg ikke, fordi jeg kom fra DBU, og min indtræden i den professionelle fodboldverden var DBU, og dengang jeg startede på DBU, var der, jeg tror der var 12 ansatte, og vi var 3 kvinder, eller 12 eller 14 ansatte, vi var 4 kvinder, sådan var det. Så det var jo, det var jo logisk nok, fordi selvfølgelig er der færre kvinder i fodboldverdenen, sådan tænkte man bare dengang, ikke? Og så tænkte man ikke yderligere over det. Og der fik jeg ret hurtigt lov til mange ting. Fritz Alstrøm, et af mine store idoler, var jo pressechef på det tidspunkt, og han lod mig, når jeg var færdig med arbejde, fordi jeg tog telefonen, jeg var telefonpasser, men når kontoret lukkede kl. 16, så fik jeg lov til at komme ind på Fritz' kontor, så sad jeg i hjørnet og kiggede og lyttede. Og det var virkelig look and learn på den gamle skole, ikke? Og jeg var simpelthen så fascineret af Fritz. Han er jo også et temperamentsfuld energibund, ikke? Og han sad så og førte samtaler med alle de her journalister, og fik ting til at ske. Og jeg tænkte, wow. Og så er det samtidig med, at han havde en skrivemaskine, som han sad og skrev med 2 fingre.
det gik stærkt, ikke? Og så skrev han artiklerne, så klippede han dem op og satte dem sig selv op. Vi havde lavet noget, der hedder, eller han lavede noget, der hedder Dansk Boldsport. Og sådan gradvist fik jeg lov til at hjælpe mere og mere til. Og lærte så på den måde. Men i hele den der lange proces, hvor jeg gik derfra, så forlod han DBU for at gå til Brøndby, så blev Lars Bær en pressechef, og det hele blev mere, hvad skal man sige, det blev mere moderne, og så kom jeg ind i informationsafdelingen og sådan noget. Jeg var jo altid en blandt mange mænd. Klar. Og sådan var det bare, og det var fodboldverden. Men så da jeg startede som journalist, tænker jeg ikke over det. Faktisk. Men når du så spoler lidt frem, for eksempel, ja, og du kommer mere og mere ind i det, ja, har du så kunnet mærke nogle gange, at du ikke får den samme anerkendelse, eller den samme respekt, eller jeg den samme bid, eller den samme... Jeg vil sige, jeg kan i hvert fald mærke nogle gange, så skal man ud og tage nogle kampe med nogle mandlige kollegaer, ja, som simpelthen... Og der har vi den der med... Altså, der er nogle af dem, der er verdensmestre i, du ved, lige at få skubbet dig lidt til side. Mm. Så hvis ikke du selv bruger din albus, så bliver du puffet væk. Mm-hmm. Og så selv i scene sætter de sig så med at lave spørgsmål, der er så lange, at de vil være helt sikre på, at træneren eller fodboldspilleren også forstår, hvor meget de ved. Aha. Ja. Og det er sådan lidt... det har jeg helt klart oplevet. Men jeg synes faktisk måske mere for andre kollegaer. Mm. Ikke så meget fra klubberne og nej, ikke så meget. Nej, og spillerne og trænerne, nej. Føler du nogle gange, det er en plus nogle gange? Ja, det har det jo helt sikkert også været en gang. Fordi jeg ved, når jeg har nogle gange blevet interviewet af en kvinde den anden vej, så på en eller anden måde åbner man, det gør jeg i hvert fald, nu kan jeg snakke for mig selv, på en måde op for nogle andre ting over for en kvinde. Ja. Fordi man sådan, jeg skal lige opføre mig lidt pænere, lidt mere på gentleman og sådan noget. Ja, det kan sagtens være. Altså for eksempel, det eksempel, jeg gav dig med Ronaldo før, det tror jeg, det også handler om, at det handler ikke om mig som person kun, men også, at han, altså hvis man er en blandt mange, det vil sige en kvinde blandt mange mænd, så bliver man jo lagt mærke til. Uanset om man er rødhåret eller blond eller hvad. Hvor meget lagde han mærke til? Det var ikke sådan noget, han inviterede dig ud? Nej, overhovedet ikke. Ej. Det er faktisk, det er kun nogle trænere, der har gjort det. Kun trænerne? Skal vi lave Se og Høre journalistik nu, eller hvad? Så er det kun træner. Der er ikke nogen spillere. Og det er så interessant, jeg har fortalt på den konto. Ja. Så det er okay, så vi har trænerne. Lad os gætte, hvem det har været. Sådan noget journalistik laver jeg ikke. Jeg ved, det vil være en rigtig god historie, men jeg ved til gengæld også, at du ikke vil fortælle den. Nej. Fordi så vil det også bare uinteressant. Ja, præcis. Ikke så også? Kan der komme sådan en historie, hvor der står Mourinho inviterer Luna ud, og, sådan, og så står der, ej. Men mindst så ved vi, at der foregår sådan nogle ting. Ja, det sker. Husker du at nyde rejsen i en branche, hvor alt skal gå rigtig hurtigt? Især de sidste par år går det jo endnu hurtigere end nogensinde før. Ja, det må man sige. Går alt for hurtigt. Nej, det gør jeg ikke. Og ved du hvad, jeg tænkte på det første, specielt det første år, jeg lavede Formel 1, hvor jeg man kan sige, fodbold har jeg jo altid lavet i Europa. Mm. Og det er jo meget de samme steder hen, og der har jeg faktisk fået set ret meget undervejs. Mm-hmm. Men i Formel 1, hvor man lige pludselig er super eksotiske steder, nu Melbourne kender jeg jo rigtig godt, fordi jeg har været gift med en australier, men jeg kan huske, så var jeg i Kuala Lumpur, så var jeg i Shanghai, så var jeg i Bahrain, så var jeg, altså, du ved, alle de her steder, og jeg tænkte, wow, så kom jeg dertil, og så tog jeg hjem derfra, og tænkte, gud, hvor har jeg egentlig været? Ja. Ej, og det gik virkelig op for mig, da sæsonen var slut. Mm. Også fordi jeg kæmpede virkelig, altså, jeg blev virkelig sat tilbage i mit arbejdsliv, det første år, jeg lavede Formel 1. Altså, der fik jeg, det var lige et par lusinger, men du kan ikke gå på vandet, hvis jeg troede, jeg kunne det. Og det gjorde jeg måske lidt. Ja. Det var rigtig sundt for mig, men det var godt nok også hårdt. Jeg var fuldstændig udmattet. Fordi der måtte jeg jo bare erkende, jeg kendte ikke sporten. Jeg fik 5 dages varsel til at begynde at dække sporten, så det var heller ikke fordi jeg var utjekket. Jeg havde simpelthen ikke muligheden, men jeg havde en dårlig kemi med Kevin Magnussen det første år. Mm. Det var hårdt. Så der var heller ikke, altså selvom man måske en eftermiddag var færdig med arbejde ved 6-tiden og kunne have gået en tur i byen, der var bare ingen kræfter tilbage. Hvad vil du så sige til, der er jo rigtig meget den her ligestillingssnak i Danmark, og det er rigtig godt, den kører, fordi der skal være ligestilling. Hvad vil du sige til kvinder i hvilket som helst fag, et råd til dem, hvordan de kan gøre? For du har jo, det lyder jo som om, at selvfølgelig har du mærket nogle ting her der og sådan noget, men at alligevel... Ja. Du har sparket døren ind og sagt hello. Ja, men jeg vil sige, at man aldrig nogensinde skal, sætte sine drømme ud for det køn, man har. Man skal simpelthen kigge ind i sig selv, føle, og så skal man glemme alt om sit eget køn. Mm. Fordi det mener jeg slet ikke, man behøves. Og hvad så, når man bliver mødt af
den lukkede dør, den lukkede dør, den lukkede dør. Ja, og der er jo mange ting i det, fordi der, altså, der mangler jo ligestilling på rigtig mange områder. Kvinder er stadigvæk dårligere betalt end mænd i rigtig mange, fordi vi er mindre skrupelløse, ikke også? Der er rigtig mange ting, der mangler at blive gjort op med. Ja, men desværre, jeg har ikke et entydigt svar, desværre. Det er jo derfor, MeToo kører her, ikke også? Ja. Altså, men der skal råbes op. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, der bliver råbt op. Tænker du nogle gange over, at du, uden du selv måske tænker over, at du er forganger for det? Nej, det tænker jeg faktisk ikke. Nej. Men det er du? Jeg har ikke taget ret meget del i debatten. Jeg synes, det er enormt svært. Men det er også fordi, og jeg har nogle helt klare holdninger, men jeg synes, måske debatten den er blevet spredt meget. Du har sikkert også nogle old school holdninger, som er sådan lidt mand, mand, kvinde, kvinde på nogle punkter, som måske ikke er så populære. Bor jeg også her, ikke også? Ja, og du... Ej, men jeg har stor respekt for de kvinder, der virkelig tager bladet for munden. Ja. Men jeg synes jo, det er meget vigtigt, at man også får sorteret i tingene. Hvad er hvad? Og det er også bare blevet som om, at nu om dagen, så er det sådan lidt... At hvis man ikke er enig, altså, sådan, du ved, så er det sådan, wow, du ved, man må ikke have sin egen mening. Du ved. Man må ikke, altså sådan, wow. Nej. Det er forkert for, hvad normen er lige nu. Og sådan, det er enormt svært, ikke også? Også fordi, at de enkelte menneskes grænser er jo vidt forskellige, ikke også? Og jeg har da også fået klask i røven af både den ene og den anden i fodboldverdenen i tidernes løb, ikke også? Og hvor jeg sorry, synes, jeg griner. Ej, undskyld, det er faktisk rigtig dårlig stil, at jeg griner, for det viser jo bare... Nej, men det er jo ikke sjovt, jo. Nej, og ved du hvad? Og det har jeg da også tænkt meget over nu her, hvor debatten har kørt. Ja. Og jeg kan da huske dem alle sammen. Men hvad så, hvis du klasker ham i røven? Ja. Men jeg kan huske dem alle sammen, og det var jo sådan noget, som jeg også har hørt flere andre kvinder på min alder sige, ja, desværre så lå det lidt i tiden, at det måtte man gerne. Og ja, nej, men det er jo ikke okay. Det, men gud, det er ikke okay. Men først og fremmest er det ikke okay, men det er bare sjovt, fordi hvis du klasker en mand i røven, og lad os sige, at det er hans kæmpe over hans grænse, så er der jo ikke nogen, der siger noget. Nej, eller så vil han tage det som en stor udfordring. Præcis. Eller hvad hedder det? Ja, og det er den anden del af ligestilling. En opfordring. Kan du følge mig? Ja. Fordi at hvis der skal være ligestilling, så skal der være ligestilling begge veje. Ja. Og der må man jo også bare konstatere, det har jeg også set i min branche, at der er altså også kvinder, der har brugt deres køn til at opnå ting. Ikke? Ja. Og det er måske mere udpræget i en branche, hvor der ikke er så mange kvinder. Mm. Okay. Så sagde du ikke for meget. Nej. Hvad har dit ultimative mål været for din karriere gennem tiden? Har du tidligere haft en idé om, hvad det skulle være, eller har din karrierevej formet sig undervejs? Ja, den har formet sig meget undervejs. Altså... Den har også været meget styret af, at jeg har boet her. Mm. Jeg har været rigtig glad for at arbejde for Nent TV3 i alle de år. Mm. Men det kan godt være, at hvis ikke jeg var flyttet til Spanien, at jeg så havde taget et højere sving ind i noget politik. Jeg har altid været meget optaget af politik, specielt da jeg var yngre. Og det har jeg så ikke gjort, fordi jeg boede her. Og på den måde var det jo et job, der passede. Det har passet super ind i at bo i udlandet, ikke? Mm. Også bare fordi, så er du tæt på kontakterne. Ja. Og du kan sproget. Og de har jo været super til at se det for sig også på TV3. Mm. Altså, jeg kan huske, da jeg meddelte, at jeg flyttede til Spanien, så sagde min daværende chef, Jørgen Madsen, så siger han, puh, og jeg varslede ham i rigtig god tid. Det var sådan noget med 9 måneder i forvejen. Mm. Jeg smutter altså til efteråret. Vi var ikke ret ligesom, mange. Det er ligesom, du sagde, at du var gravid i 9 måneder. vi var den der lille onsite-redaktion, ikke? Ja. Vi var lige startet. Ja. Og han var bare sådan en film, siger, du har 9 måneder til at finde en anden. Jeg vil også gerne hjælpe med at træne vedkommende osv. Okay. Så gik der en måned tid, så sagde han til mig, ved du hvad, jeg har taget en beslutning. Når du flytter derned, så skal du være fodboldkorrespondent. Okay. Det der er ikke nogen andre, der har i Danmark. Vi skal have en fodboldkorrespondent. Wow. Og jeg var sådan lidt. Ja, jeg kunne ikke rigtig se det for mig. Det kunne han. Og efterfølgende blev Peter Nørlund også chef, med masser af visioner, ikke også? De har ture, tage nogle valg Nørlund, og nogle beslutninger. Peter Nørlund, fem legende. Ja, det må jeg sige, hvis han lytter til den her podcast. Jamen, jeg kender ikke ham den anden, desværre. Han er før min tid, men... Men det er meget samme stil. Da jeg kom, jo, så var Peter Nørlund, Kim Mikkelsen og Flemming Fjeldgaard og nogle af dem derude, og de var jo altid virkelig søde over for os. Ja. Og de er ikke bange for at hoppe ud i noget helt nyt. Så det var jo også underligt. Ja. Det var også revolutionerende. Men det bliver man nødt til, hvis man har i sine grundværdier, efter man har skiftet fra MTG til Nent, hvor der står bravery i et af værdisagerne, og mangfoldighed og mangfoldighed og alle de her ting, så bliver du nødt til at leve op til, hvad din virksomheds værdisæt siger. Fordi hvis du ikke gør det, så er det jo bare luft. Ja, lige præcis. Altså, hvis du gør dig den umage og sætter nogle værdibegreber, så må du også leve op til det. Præcis. Luna, de største udfordringer ved jobbet som sportsjournalist? Ja, men det er, når du står der efter en kamp. Får jeg interviewet, eller får jeg ikke interviewet? Hvad er afgør, om du får det eller ej? Ja, nu om stunder er det jo rigtig meget de der pressechefer. Nå?
som der er gode venner med dem, så der, som der er et helt arsenal af, både i UEFA og i klubberne osv. Altså, så skal du simpelthen ind på de der lister, de laver, eller ind på Excel. Kan du nogle gange den personlige relation få dig foran? Ja, det kan godt ske. Men det, men det er virkelig det vanskelige i dag. Ja. Det er fordi det er interviews efter Champions League-kampene. Okay. Det er helt klart en udfordring. Det er den største, tror jeg faktisk. Okay. I Formel 1 er det lidt mere formaliseret. Ja. Specielt her i... der kan man sige, corona... tiden har jo gjort, at på grund af afstand og alt muligt, så er det blevet meget formaliseret. Hvordan ser det så ud? Fordi jeg er jo selv sådan et autodidakt journalist, og sådan, er det sådan noget, hvor det, altså sådan, jeg, det jeg får som et billede-wise, det er, at der står sådan 25 journalister på en gang, og folk nærmest skubber lidt til, han kommer foran, og så ser han der, hey, okay, du må gerne, eller du... Sådan, altså, var det, sådan var det i gamle dage. Ja, okay. Ja, men sådan er det ikke længere. Nu har hver tv-station har sin position, med en kameramand og en journalist. Mm-hmm. Altså her i corona er det lidt anderledes. Mm-hmm. Nej, det er det faktisk. Jo, det er lidt anderledes. Ja. Og så står man der på en lang række, Mm-hmm. Og så kommer, nu er det så Champions League, så kommer UEFA så med spillere og træner, som de synes, de skal... Okay. De skal Hvad så, hvis en spiller faktisk siger, jeg vil gerne interviews herovre? Får han så lov til det, eller er det helt... Ja, men det kan faktisk godt nogle gange være svært. Ja. Det er faktisk lidt grotesk. Og det foregår faktisk i alle sportsgrene. Ja, det bliver mere og mere lukket. Ja, det, altså, nogle pressechefer, der hiver dem væk selv. Ja. Jeg har et eksempel, ved du hvad? Et eksempel med Lewis Hamilton i Barcelona. Efter løbet, som han vandt og leverede en pragtpræstation. Det er, som vi går på omgang med at stå i den der mixzone på Formel 1 på grund af corona. Og den søndag var vi ikke i mixzone, så stod vi så udenfor, og så kan man så prøve at fange dem. Ikke? Og Lewis kommer så hen til mig, og så kommer der en pressechef fra FIA og hiver ham væk. Altså, han er lige kommet ind foran kamera, og så bliver han hivet væk. Så skulle han op til en pressekonference. Ikke? Så altså, noget, det sker jævnligt, og det er virkelig innoverende. Men jeg sidder bare og tænker på fodbold, hvordan der udvikler sig. For eksempel, hvis du tager 80'erne, for eksempel, tager Italien, eller hvor folk røg smøger og drak øl og spillet og åbner fester vi var i omklædningsrum. Det er det, jeg mener. Og så 2021, hvor det sådan lidt, spillerne siger ikke noget. Pressen laver deres eget presse, deres eget content. Du skal være heldig, hvis du får 4 minutter med en. Du har stillet andet spørgsmål, er der en, der står bagved at lave den der. Og selvom spilleren måske har lyst, så får han alligevel ikke lov. Han er bare han er bare, det er hans arbejdsgiver, han er bare en medarbejder. Og hele den der, det må da være noget af det hårdeste. Ja, men det er det, og jeg oplever det jo. For eksempel i Champions League kan man jo opleve det med en dansk spiller. Altså, du bare kender ham. Og langt de fleste af de danske spillere, de er simpelthen så søde. Ja, men selvom jeg ikke kender dem, det gør jeg jo ikke altid. Jeg kan huske, men de kender dig. Første gang jeg mødte Pierre Emil. Han er også fantastisk. Ja, men det var så sjovt. Han var ikke på førsteholdet. Guardiola var på trænerbarn, og han var ikke på første, men han var oppe at træne med dem i hvert fald. Jeg står på sidelinjen nede på Allianz, og har fået lov til at Markus, der var pressechef, og få et interview med Pierre Emil i optakten. Og så kommer han hen, og han kommer næsten løbende, og så giver han mig en krammer. Og det var simpelthen sjovt, vi har aldrig mødt hinanden, men han har altså set, har set Champions League i fjernsynet. Ja. Har du set vores afsnit med ham? Nej, desværre. Nej. Hvis du skal se et afsnit, så skal du se det. Ja, han er en dejlig fyr. Det der afsnit, det var jo sådan noget, der lavede røre alle steder i sportsjournalistik i Danmark, hvor der var nogen, der var over at sige sådan, han snakkede om sin om far. Det. Lige præcis. Du skal se det, fordi at man knipper nærmest en tårer, fordi det er så ægte og så vild historie, og måden han fortæller på. Er det jo en voldsom historie? Det er også en af dem, som nu kender jeg alligevel også en del fra landsholdet, og vi er cirka samme alder, plus minus og sådan noget, og kender folk, der kender hinanden. Men han er også en af dem, som klart er sådan, du kan bare mærke, det er et rigtigt, det er en rigtig mand, det er en rigtig menneske, det er en rigtig mand med empati, sympati, Og han, er ung, men han er old school. Ja, han er old school. Giver du old school på den gode måde? På den gode måde, Og han har også haft sin afsavn, det er der slet ikke nogen tvivl om. Præcis. Folket spørger, hvad der skete med Hazard. Det er kun Luna, der har svaret, siger rygterne. Nej, det har jeg simpelthen ikke, men jeg tror, ved du hvad, jeg tror, der skete det for ham, som der også skete for blandt andet Ronaldo, brasilianske Ronaldo, og også andre i tidernes løb. Man kommer til Madrid. Der sker nogle ting, når man kommer til Spanien, men specielt til Real Madrid og Barcelona, eller byerne Madrid og Barcelona. Det er jo et fantastisk liv. Man skal virkelig have selvdisciplin. Og det har Hazard bare ikke, tror jeg. Nej, det tror jeg nemlig heller ikke. Han virker som en meget doven type. Jeg tror simpelthen også, han har levet lidt for meget La Dolce Vita. Ja. Det skete også for brasilianske Ronaldo. Ja, men det sker meget for brasilianere generelt. Ja, men også hernede kan du godt... Måske ikke så meget længere, men det kan du stadigvæk godt. Du kan godt leve Dolce Vita og blive beskyttet, uden at medierne fortæller om det. Mm. Det kan du godt. Oh.
Men jeg ved det ikke mere. Indtil et vist punkt, fordi Ronaldinho gjorde det jo også, men det var, ja, det blev så voldsomt. Altså, han spillede op på bikini hver eneste nat til klokken 6 om morgenen, ikke også? Og det vidste vi godt alle sammen. Og til sidst så begyndte man at skrive om det, ikke? Til sidst, ja. Han gik ud af bagdøren klokken 6:30 om morgenen, og så kan man jo heller ikke være på træningsbanen. Hvem er færdig, jeg har læst et eller andet sted, at spillerne i Barcelona sagde, at det var Ronaldinho, og jeg tror måske Deco, jeg kan ikke lide, om det også var ham. Passer meget godt. At de faktisk lugtede faktisk af alkohol, ja, ja, til træning. Ja, det var helt og de var stadig de bedste. Det var helt almindeligt kendt. Men det smuttede jo for dem til sidst. Specielt for Ronaldinho. Hvad hedder det? Gudjonsson var åbenbart også med i det slinge. Nå, okay. Men det sjove var, at de hang ud på bikini, som var et sted, jeg kom på en helt unge dage. Altså, da jeg var 18 år gammel i Barcelona. Wow. En natklub. Ja, der sad de og spillede. Hvilken bedrift er du egentlig mest stolt af? Ved du hvad? Det vil jeg næsten sige. Det var at overvinde 2014 i Formel 1. Og blive så integreret en del af det. Okay. Den respekt der og anerkendelse. Ja, respekt og anerkendelse. Og selv nå til et punkt også at føle, okay, her kan jeg faktisk godt høre til. Sejt. Ja, det var hårdt arbejde. Det kan jeg virkelig godt forestille mig. Du har interviewet nærmest alle jo af de største verdensstjerner inden for fodbold. Lad os bare tage det. Du interviewer Messi på et tidspunkt, når han er helt ung, og lige brugt igen på første hold, og du skriver bumser i ansigtet og alt muligt. Lige præcis, det havde han, ja. Kunne man mærke noget specielt der? Det var, ved du, jeg genså det faktisk her for nyligt, fordi jeg var med i Genstart, og de skulle bruge det, så fik jeg det sendt. Det var virkelig skægt at se, det var et langt interview. Mm. Det var, da han scorede sit første mål i Champions League, der interviewede ham bagefter. Det var hans debutmål, og det var simpelthen så skægt. Han kunne ikke kigge mig i øjnene, og han kigger ned, og han er lidt rød i hovedet. Mm. Og det er virkelig skægt. Altså, du ved, jeg tænkte... Hvad sjovt at tænke. Jeg tænkte, jeg kunne være din mor, sød dreng. Ja, præcis. Og så har du også interviewet Cristiano Ronaldo mange gange. Det er sjovt at se de her forskelligheder. Den her meget direkte, meget hårdt arbejde, meget alt det, og så det her. Ja. Hvordan ser du de der to ting? Altså sådan lidt, altså de deres forskelligheder. Ja, Cristiano, ham lærte jeg at kende, da han spillede i United, og der var han en dreng. Men han var super god at interviewe, fordi når han sagde ja til et interview, så var det for at sige noget, for at give noget. Og det synes jeg faktisk, de fleste af de gange, jeg har interviewet ham, at han har gjort. Jeg kan huske ham meget, meget tydeligt i Real Madrid en aften, hvor de havde tabt på Wembley til Tottenham, og det var virkelig, Real Madrid var virkelig blevet, jeg mente, de endte med at vinde turneringen det år, men det gjorde de også, fordi de blev, var virkelig blevet kørt ud af Tottenham. Og kritikken havlede ned. Der var vi tre tv-stationer, eller to eller tre, der fik interview med ham. Der var jeg en af dem, og det var takket være Juan, der er pressechef i Real Madrid. Han udvalgte simpelthen mig. Okay. Og der var han virkelig imponerende, Cristiano, fordi at han havde også spillet en rigtig dårlig kamp. Og han var meget, meget, meget direkte. Han tog imod spørgsmålene, og han svarede. Han var ærligt. Han viste sig frem. Det ved, han gemte sig ikke. Og så sluttede han med at sige, at de ville vinde til ham. Vi skulle bare tage det roligt alle sammen. Det gjorde de så. Det var det år, de slog Atletico i Milano. Ja, det ved Milano jeg godt. Jeg kan godt huske det interview. Ja. Ja, det skærer stadig ind i mit hjerte. Og det her, det var vel i oktober måned. Du har også interviewet Mourinho på et tidspunkt, hvor han så bare siger, at vi i Porto der, vi vinder Champions League. Ja, det sagde han. Sagde han seriøst det til dig? Ja, måske ikke med de... det gjorde han. Jo, det sagde han. Det, altså, vi kan sagtens vinde Champions League. Det sagde han i september, før Champions League-sæsonen gik i gang i 2003, så vandt de det så i 4. Der var jeg i Porto og havde en hel dag med Mourinho praktisk talt. Der var han ikke kendt. Der var ikke nogen, der kendte ham. Han har jo været træner i Barcelona også, jo. Ja, men nej, han var ikke træner. Altså, jamen, er det ikke træner? Nej, han var assistenttræner, ja. Men der var han meget nedtonet, og det var, han blev ikke særlig berømt af det. Nej. Og den eneste grund til, jeg røg til Porto, det var min redaktør, så kan du ikke tage til Porto og lave noget? Og det var kun fordi, de skulle møde Real Madrid. Okay. Så skulle vi have noget, der var lidt andet. Vi havde lavet så meget Real Madrid på det tidspunkt, ikke? Fordi de havde været på toppen i alle de der år. Så tror du lidt noget af alt det der, han er begyndt på de sidste mange år, ligesom for... Ja. Men det var i hvert fald skægt den dag der, fordi at vi, og så var vi til deres ligakamp om lørdagen, og så var vi ude på deres anlæg hele søndagen. Altså, jeg elsker jo at høre Mourinho snakke, fordi han er så straightforward. Ja, jeg synes, han har mistet lidt magi. Det har han også. Han havde mega meget magi dengang. Men magien kommer også meget han af havde meget resultaterne. Glemt, han har mistet noget glimt i øjet. Ja, han bliver hurtigt sur nu, jo. Ja, han mistede noget glemt i øjet. Det røg noget af det røg i Madrid. Ja. Madrid er en stor mundfuld, du. Det er en stor mundfuld at komme til Real Madrid Barcelona, både som spiller og træner, og man forestiller sig ikke, før man er der.
hvor hele den her medie, det snakkede jeg med Bradway om også, ikke? Han siger, at det der virkelig har gjort mest indtryk på ham, det er, hvor meget mediefokus der er. Det er helt, og det hele tiden. Det er bare lige meget, hvad du laver. Og de er ikke skærmet af. Det er også. Men altså noget af, hvis vi tager den sidste historie, det er, at du bare tager en smøg med Ancelotti i pausen. Ja, det er rigtigt. I Istanbul, ja. Da han holder foran Milan foran 3-0, så tager du kraftet med bare hans smøg. Ej, det var ham, der kom ned til mig. Ja, okay. Jeg stod og røg nede ved hjørnefladet i pausen, og de førte 3-0 i Milan, ikke? Det kan ikke gå noget galt, så på vej ind til anden halvdag kommer han lige ned og får en smøg. Det kunne ikke gå galt. FC Milan. FC Milan sætter ikke 3-0 over skyder. Alle de træner og spillere, hvis du tager en træner og en spiller, hvad for en, en træner og en spiller, der for dig er ligesom... Ja, altså. Jeg kan godt lide Angelotti, men jeg var rigtig glad for, at vi sendte Del Bosque. Ja. Og ved du hvad? En, jeg endte med at få et forhold til, som jeg var rigtig glad for, fordi det er heller ikke nemt, det var Sir Alex Ferguson. Stor personlighed. Wow. Stor Hvis man ikke kan lide Sir Alex Ferguson som fodboldfan, ikke? Ja. Så man får vildt. Prøv at tænke på, når han smutter, så krakelerer United fuldstændig sammen fra hinanden. Ja, det var helt sindssygt. Det overlevede jeg faktisk Premier League. Det Hvorfor var han så... Han valgte jo med omhu. Sir Alex. Han valgte jo med omhu, hvem han gad at interviewe sig af. Oh, okay. Og gad, det lyder sådan. Ja, ja. Men og der skulle man virkelig arbejde for at komme ind i varmen. Og det lykkedes rent faktisk med meget hjælp fra Fritz Alstrøm, det skal siges. Men når man så først kom ind i varmen hos ham, jeg har lavet rigtig, rigtig mange interviews med ham. Og han var super interview, bortset fra, at man skulle virkelig spidse ørerne med det der skotske der, ikke? Ja, det var også det. Så Sir Alex og Del Bosque, som faktisk vandt alt, men alligevel blev fyret. Ja, han blev fyret dagen efter et mesterskab, ikke også? Om natten. Jamen, vandt de ikke alt, vi snakker alt? Jo, han vandt jo Champions League i 2000 og 2002, ikke? Og La Liga, og dit cup, og... Det var helt vanvittigt. Helt vanvittigt. Han blev fyret efter et mesterskab om natten. De vandt mesterskabet. Jeg var faktisk på Bernabeu. Hvorfor bliver man fyret? Fordi at Florentino Pérez synes, at han ville have et mere moderniseret Real Madrid. Det skulle være lidt mere chikt. Og Del Bosque lignede den her gamle bedstefar, ikke også? Det passede ikke ind i det her nye verdensbillede. Det sidste, Pérez har sagt, som jeg synes, er det jeg kan godt stå med et eller andet sted, men jeg kan jo slet ikke have Real. Hvad siger han under Super League? Så siger han... de spørger ham, hvorfor har du ikke spurgt fansene om Super League? Så siger jeg, skal jeg også spørge dem, hvem vi skal købe? Ja. Der hørte det ikke, så var jeg sådan, okay, altså, den er jo helt stukket af. Men de har bakket ham op langt stykke hen ad vejen. Ja, det er en lang snak. Ja, det er en lang snak. Den tager vi slet ikke nu. Den er med Super League og alt det, har vi slet ikke. Og den er kun lige begyndt. Men hvad med spiller? Med spiller? Ja, der er mange. Altså, jeg må sige nogle af de... Altså, sig lige en eller anden serbisk spiller. Mihajlovic, Stankovic, Savicevic. Sig lige en eller anden Mijatovic. Mijatovic har interviewet. Yes. Ja. Men jeg er nok nødt til at sige brasilianske Ronaldo, Roberto Carlos. Men ved du hvad, dengang, hvor jeg virkelig blev starstruck, det var, da jeg mødte Maradona. Og det var jo ikke... Det er også dit profilbillede på Twitter. Ja. Og det var til finalen i Istanbul. Rest in peace. Det var... Det var til forud for finalen. Var han så vild som... Ja, det var sindssygt. Altså, han havde en aura. I fodboldverdenen har jeg aldrig nogensinde mødt nogen. Jeg har været i byen med Pelé i København. Jeg har aldrig mødt nogen med sådan en aura som Diego Maradona. Aldrig nogensinde. Simpelthen. Det var sådan. Jeg fortæller historien hurtigt. For det var finalen der mellem Milan og Liverpool. Ude på det her tyrkiske stadion, Lang Pokker i Vold, hvor vi alle sammen har fået at vide, at vi skulle virkelig tage det ud i god tid. Så vi var der alle sammen i rigtig, rigtig god tid, og så kunne man indsigt foretage at tage det ud. Vi andre skulle så bare arbejde. Nå, men i hvert fald, det betyder, at fansene var rigtig tid. Der var ikke øl. Man kunne købe øl derude, de der stakkels Liverpool-fans. Det var virkelig hårdt for dem. Nå, så fansene, når man ikke kunne drikke øl, så kan man lige så godt gå ind på stadion, ikke? Ja. Så det betyder jo, og vi står klar nede på sidelinjen, vi står de der 30 tv-stationer lined op. Mm. Vi står aller sidst. Altså allerlængst nede mod hjørnefladet. Og ved siden også står Fox fra Sydamerika. Så da vi går på live, er der faktisk ret god stemning på stadion. Altså der er kulisser og sådan noget. Det plejer der jo ikke at være de der 2 timer før kick-off, vel? Lige pludselig så går der sådan en sus igennem alle de her mennesker på lægterne. Og så kan man så se helt op i den anden ende, hvor man kommer ud på stadion. Der kommer den her lille runde mand, der går sådan her, ikke? Og det var så Maradona. Og han fik simpelthen hele stadion til at rejse sig op. Og så var han klappet ind, både af Milan-fans og af Liverpool-fans. Og han var selvfølgelig omgivet af vagter og bodyguards og sådan noget. Ikke? Så alle journalister prøvede at komme i kontakt med ham og blive værfet væk. Indtil han kommer ned til os, fordi han er min nabo. Han skulle arbejde for Fox.
Han var tv-ekspert. Så jeg kunne uhindret gå hen til ham som den eneste, fordi vi stod klods op og ned af hinanden. Og der er det billede der, hvor ja. I står og snakker, ja, hvor, og I smiler. Ja, hvor han tog kindkys og det hele. Og så og han var rigtig sød, og min bror er besat af Maradona. Det var jeg jo så nødt til at fortælle ham også, så det var han glad for at høre. Han var rigtig, rigtig sød. Indtil jeg så lige rundede af med at sige, kan jeg lige stille dig to spørgsmål til Skandinavisk TV? Ja. Så rullede han øjnene, og så han var sådan, ej, så fandt jeg ud af senere, at han havde fået $500,000 for at stille op for Fox i 20 minutter. Så står der en eller anden blondine og beder om to spørgsmål. Og der stoppede den kærlighed. Fotografiet er for lige før. Ja, jeg stiller lige det, før. For lige før, jeg stiller det der rigtig dumme spørgsmål. Ej, men det er også det, man ser med dig. Du, jeg har også hørt en historie med, at du har sagt til Raoul på et tidspunkt, sådan, jeg skulle hilse for Laudrup, som ikke var rigtigt. Ja, som ikke var rigtigt. Ja, fordi, for ligesom at, der var stemningen også. Den var virkelig... Ja, men du fik noget, og du... Fik verdens længste interview med Raoul. Så du går okay ret langt nogle gange, nogle for ligesom gange. At lige give noget. Det kan man nogle gange, kan man godt blive nødt til at hilse for Jylland. Selvfølgelig. Vi har da også gjort nogle ting for at få nogle rap interview, som vi ikke snakker så meget højt om. Ja, det kunne jeg forestille mig. Som er på grænsen. Det må jeg ikke sige, det er en boykot på ulovlig, men det var, og vi fik dem. Det var, og så er det, du siger, det er bundlinjen, der tæller. Ja, præcis, fordi det er bundlinjen, og jeg tænkte med Raoul den dag, det jeg så sagde, okay, jeg havde ikke set Michael Laudrup i lang tid der, men tænkte, hvis Michael vidste, jeg kendte Michael, hvis Michael vidste, at jeg var sammen med Raoul, så er jeg helt sikker på, at han ville sige, at jeg skulle hilse ham. Det er helt klart. Så du lavede lidt snigeren. Ja, det var lidt snigeren. Tre hurtigt. Ja. Kommer du til at få børn? Nej, det er alt for gammelt til. Vinder Danmark EM, eller har I en chance for det? Hvorfor ikke? Jeg har et rigtig godt hold. Er det ligesom at være med i en film og have en kæreste, som er narkobetjent? Nej, ved du hvad? Men jeg må sige en ting, at virkeligheden overgår al fiktion. Ja. Det har jeg så fundet ud af via hans job. Det er fuldstændig sindssygt. Der er jo en serie, åbenbart. En spansk serie, fortæller morgen, som handler om narkobetjent i Cardis og lige området. Præcis, lige præcis. Han er så ikke her, jo. Han er så længere op nordpå. Okay. Men det er det rene vanvid, hvad de er udsat for. Altså, hvad der sker i og så til sidst, hans liv. Mm-hmm. Hvad er dit råd? Det er at være dig selv, og at være ægte og overholde dine aftaler. Ja, det var det, jeg har fået ud af den store Luna. Ja. Tusind tak. Velkommen. For at inspirere mig, for at give gæstfriheden, for at give dig den her tid, og luk mig ind i dit hjem, faktisk, for det er en ting, man ikke bare lige gør til hvem som helst. Det har været en udsøgt fornøjelse, og du er altid velkommen. Kom ind i igen. Ja, tak for at inspirere mig, og så må vi jo lige låne den her villa, du har med paddeltennisbane. Ja, det må vi fikse. Den skal vi nok promovere, så kommer der masser af cola i bæksen. Tusind tak. En fornøjelse. Tak. Ja, tak. Selv tak. Og tak til alle, der lytter med derude. Det her afsnit, det er klart noget, som er mange legendariske historier lidt at være. Tusind tak, fordi I lytter med til podcasten, og tusind tak til Luna og alle. Vi ses, vi skal spise nu faktisk. Det er travlt. Hallo.